Jamen endnu en uge med random snak. Men altså line-up'et, det bliver jo større og større, bredere og bredere, ligesom Arsenals offensiv. Vi har Kraus med som altid. Mørns er back, og ved siden af mig nu, det er dejligt Mørns. Godt at se dig, godt at se dig. Og så har vi, altså, Jelko, han har bare fået FOMO. Jeg har ikke forladt kontoret siden vi opdagede. Du har simpelthen været så excited over random snak, at nu er du her kraften igen. Så vi er fuldt line-up. Kom nu, vi klapper. Hvornår har vi egentlig sidst været 4, sådan, hvor det ikke var gæster? Det ved jeg ikke. 150, come on. Det kan selvfølgelig godt være. Vi bliver nødt til at address the elephant in the room. Og nej, det er ikke Kraus, til trods for, at du har været på ferie, og du ved, selvfølgelig spise lidt. Det var meget sjovt. Synes du, det var sjovt faktisk? Synes du egentlig, det var sjovt? Jeg har stået på, så bare rolig, Kraus. Nå, vi havde jo planer om, at vi skulle have haft Søndergaard på podcasten i den her uge. Det har I sagt, eller hvad? Jeg har nævnt det på stream. Jeg tror også, Sønder har nævnt det selv på stream. Så der var legnet op til en masse hype omkring det. Så tror jeg, at pokker folk kom ind og spurgte, hvorfor sidder Sønder og snakker fodbold? Sådan, han sad og snakkede om, den Dembélé skulle vinde Ballon d'Or, hørte jeg. Ja, jeg sagde til ham, at det var det, vi sådan kom til at snakke om fodbold. Ja. Vi får jo så en besked i går fra Sønder, eller jeg gør, og det er jo så endnu en Søndergaard-incident, desværre. Vi er på 4 stykker, så er vi ikke det? Ja. Jeg tror faktisk oprigtigt, vi er det. Det er det værste. Søndergaard, han ligger syg. Så... Bro, griner de syge? Altså, jeg griner, fordi jeg ved, andre de sidder derude. Men altså, igen, han skrev til mig, han havde det lort med det. Han sagde også, at han kan godt kunne møde op i dag. Ja. Men han skrev, da han så skrev til mig, at det var noget med nogle stresssymptomer, som gjorde, at han var syg, så var jeg sådan lidt, okay, jeg har også en sjæl inde i mig, der siger, at okay, så må man lige back off. Skal man også respektere. Det også fordi, at han skrev med det samme, sådan, altså han kan godt i næste år, han kan også godt i morgen, hvis han er bare sådan lidt slatten, skrev han. Og så var jeg sådan lidt, altså, hvis det er nemmere for dig næste uge, så tager vi den jo bare der. Ja. Det er ikke længere. Så vi klavner ikke Sønder lige for nu. Hvis den ikke møder op i næste uge til gengæld, så begynder vi at have et problem her. Så er det faktisk virkelig... Er det så jeg, der laver diss track, eller hvad? Så tror jeg faktisk, at du laver diss track, ja. Det bliver vel lidt nødt til. Det er faktisk cook rigtig meget. Det er ikke så det er ikke vores skyld, at vi desværre bliver nødt til at tage JK med, i stedet for et kæmpe downgrade. Sådan er det jo. Ja, bro, det er en kæmpe upgrade, jo. Er det det? Ja, bro. Wow. Jeg kan lide det. Wow, men... det skørste det hele, det er jo, at vi har jo vidst det i en måneds tid eller sådan noget, cirka. I hvert fald sådan en konkret dato, hvor jeg har faktisk bevidst ikke sagt noget til Helena om det, fordi jeg har jo, hver gang vi har skulle optage med Sønder, været sådan, nu skal vi endelig filme med Sønder. Og så har jeg altid sagt, du ved, det blev ikke til noget alligevel. Så den her gang tænkte jeg siger ikke noget den her gang, for det er ikke jinx den. Det sjove det hele er, I shit you not mad, i går, sådan en time før du skriver den besked, der siger jeg til hende, ved du hvad, Helena, umuligt, at manden aflyser om 15 timer før vi skal være der. Så nu siger jeg det, for jeg kan ikke nå at jinx det nu. Vi skal altså filme Sønder i morgen. Og så går der bare en time. You ain't gonna believe this. Det var faktisk... Det værste var, det var fordi, jeg skrev til ham. Altså, jeg skrev bare sådan, at vi glæder os selvfølgelig til i morgen, og så var det fordi, jeg havde skrevet tidligere på ugen omkring, om han tog bil over eller tog. Fordi hvis han tog tog, så skulle jeg nok hente ham på stationen, hvis det var. Og så var han bare sådan lidt, tro det eller hvad, men jeg blev syg. Så crazy, altså. Men... hey, it is what it is. Der er ikke rigtig noget at gøre, jo. Nej, det er jo det, og som du også siger, med, altså, stress, det er også noget, man skal tage meget seriøst. Så det har jeg sgu respekt for, at han er ærlig omkring. Så vi er altid åbne, og han er altid velkommen, og forhåbentlig så bliver det så næste uge i stedet for. Ja, så vi ønsker god bedring til Sønder, og så håber vi, at han får en god stream senere i dag. Man ved bare, han hopper live. I AL-stream, hvor han bare bungee-jumper og sådan noget. Vi skal løbe en halvmarathon i dag. Come on, alright. Crazy. Super. Then we got problems. Nej, apropos Sønder. Der har faktisk været meget snak omkring Sønder i løbet af ugen, fordi der er jo blevet udgivet et såkaldt, ikke et diss track, vil jeg jo sige, men nærmere en opvarmning til en beef, potentielt. Johnny Gade har lagt ud. Er det noget, I har lyttet til? Ja, det er det. Jeg har faktisk ikke lyttet til det. Nej, der har jeg faktisk ikke. What? Det har jeg faktisk ikke. Jeg har bare set det, og så har jeg hørt folk snakke om det, og så tænker jeg, det skal jeg lytte til, og så har jeg bare ikke gjort det. Ja. Okay. Så er der også meget snak om. Men det er ikke diss track, eller hvad? Det er et... der er noget, en enkelt 2 lines og sådan noget, hvor det er så Søndergaard sådan. Og han går også lige lidt på jorden, men det, altså venteposition, det var jo, det er lidt sådan anset som om sådan, hvis det er, at du gerne vil have beef, så kom med noget, så skal jeg nok også fyre efter dig. Okay, fint nok. Men der var nogle, jeg synes, der var nogle fede lines, sådan lidt rundt omkring. Ikke at jeg lige kan gentage dem her, så ender det nok
helt galt i forhold til, hvordan jeg nok får dem udtalt, men... Yeah. What? Hold on. Det er bare sådan rimelig, sådan, jeg kan ikke huske dem helt. Altså, han nævner noget med, at sådan, han har ødelagt rapper eller et eller andet, siden Sønder og Jon gik i SFO, for eksempel. Sådan en rim, der ligesom bliver sat op på den måde. Han nævnte, at Søndergaard lignede Gollum, når han spiste. Han smasker også her meget. Så ved du, okay, fair nok. Så, jeg vil sige, det eneste, jeg har set, det er faktisk et klipklap, en TikTok, som blev klippet af Johnny's OG rap battle på, det må have været Ross. Ja. Og det var sådan, jeg kan godt forstå, hvis det ikke var det, du vil gentage. Bro droppede det hårde indord med R på. Det hårdeste R, der er sagt i Nordjylland. What? Barnsben. Jo, det er faktisk sygt. Også bare fordi på det der TikTok, der zoomer det ind på en, der er mørk. Skal vi se reaktionen? Og sådan noget der, er det okay? Det rater jeg altid, når folk de gør. Når, hvis man ser et eller andet show, og man sådan... Det, jeg tror, at Key and Peele, de laver sådan en sketch med det. Jeg tænkte instantly på den her, præcis. Hvor der er en eller anden komiker, der omtaler en eller anden, der bare fat as fuck, zoomer den bare ud i publikum. Så er bare sådan, why fuck me for? For sådan helt ondt af dem. Du gjorde alt for at få det rim. Det er fucking sjovt. Den er god, den der Key and Peele skit, hvor han nævner vist en eller anden, der er sådan homoseksuel. Altså, det er okay ved homoseksuelle. Vi har gamle, vi har børn, vi har de homoseksuelle. Han sidder... What the fuck? Han prøver bare at gemme sig helt. Ja, den kameraet jagter ham bare over det hele. Det skal folk gå ind og se, hvis de har lyst. Men ja, det er sjovt, det gør de altid, ja. Man skal lige finde en, der bliver snakket om for at vise, det er okay. Ja. Det er okay, det sker. Okay, jeg har lige fundet kommentarfelter frem, fordi de har jo selvfølgelig lige pointet ud nogle gode lines. Nu kommer jeg til at sige det på en meget ikke-rap-agtig måde. Jeg glæder mig. Men han har blandt andet sagt, bange for at møde op. Ja, den er god. Jeg har slagtet battle rapper, siden du gik i SFO. Den er okay. Så har vi også, at når Jon og Sønder stepper op, er det som den danske udtale med Mallorca, for der dukker 2 L op. Det var kold. Den fucking altså også bare generelt hans flow i den der. Altså, man glemmer faktisk virkelig, hvor god og du ved, han har skrevet det på sådan 2 minutter. Eller det var, altså sådan, og det lyder crazy, fordi jeg skulle jo selvfølgelig lave en reaktionsvideo på det, og ja, den har allerede fået 10.000 visninger, så jeg er jo selvfølgelig fucking glad, ikke? Altså, det var sådan easy views. Of course. Men jeg sad lidt, og jeg blev simpelthen nødt til at glæse Johnny, fordi lige i forhold til det her med YouTube diss track, der sad jeg også bare var sådan lidt, uden at det skal overdrives. Men det er jo lidt ligesom bare sådan, når du giver bare Messi bolden. Ja, pretty much. Han skal jo nok performe et eller andet fucking nice. Ja, det er ikke engang løgn. Og det bliver han bare ved med. Og det synes jeg er fedt. Men nu er det store spørgsmål jo. Fordi nu har jeg jo ikke hørt den. Hvad gør Sønder nu? Du ved jo, altså han er jo lidt ligeglad med han. Altså sådan, han kan ikke tabe, føler han. Så han skal bare lave noget, og så bliver han svinet til for det, fordi det er lort. Men så får han fucking mange visninger, og fucking mange kliks, og sygt meget omtale på TikTok, og så fucker han brand, og så har han vundet alligevel. Han kan fysisk ikke tabe. Er det ikke bare det samme, ligesom kender du det, der basically... De tabt. Ja. Men de hiver... Men altså, de hiver sgu da også absurd mange visninger. Jamen, de blev bare clownet. Og jeg kan bare ikke forestille mig en verden, hvor alle sådan sønner ser lige pludselig turner på ham. Og begynder at clowne ham. Altså, men overvej lige, at deres diss track har flere afspillinger end Johnny Gades diss track. Ja, det er også det. De har 1,9, Johnny's har 1,8, men altså 1,9 mil. Det har de søst. Jeg skulle også clownes for 1,9 mil. Den er 5 minutter lang. Jeg ved ikke, hvor meget den er tjent, men... Nej, og meget af det var jo bare sådan, det var sådan, meget af det var sådan intro, sådan skit-agtigt. Ja, det er rigtigt, det var det, ja. Jeg vil sige, 1,9 mil, stik mig det, og så for at blive disset, herregud. Okay, Johnny har så faktisk 2 på dem. Kender du dem? 1,8. Kender du det diss track? 1 mil livet. Det er også bare insane, at det kan hive så mange visninger. Ja, det er det faktisk. Fuck, man. Men er man ikke sådan lidt, fordi inden Sønder han klikker ind på den, der har han jo sådan lidt, han er jo lidt nøje på, fordi der vidste han jo ikke, om det var sådan en opvarmning eller et eller andet. Ja. Altså jeg tænker bare altid med diss track, og det siger han jo også selv, det mest nøjeren er jo sådan, man ved jo ikke, hvad de har fundet. Nej, præcis. Altså sådan, og man ved jo ikke engang, nogle gange ved man ikke engang selv, hvad man har lavet førhen. Du kan virkelig begrave noget lort op. Så det er jo sådan lidt, hvis Sønder lige pludselig går over grænsen på en eller anden måde, hvor han sikkert tænker, det var bare for sjov. Og Johnny Gade bare lige tænker, fuck dig. Ja. Så kan han jo godt ende med at blive fuldstændig ødelagt, men jeg ved bare ikke, hvad skulle man have på Sønder? Ja, det var det. Jeg tror også faktisk lige med Sønder, det skal ikke lyde sådan, som mig, der prøver det Sønder eller sådan noget, men jeg tror ikke, det behøver at gå så deep på ham. Fordi han er sådan en, folk allerede clowner ham lidt i forvejen. Også hans egen fans og sådan noget der. Sådan, men det er jo ikke, fordi det er sådan der ondsindet, men han er bare sådan en, der er sådan lidt goofy.
Så du kan altid bare lave lidt sjov sådan overfladisk med ham. Ja. Sådan helt ærligt. Men så ender diss-tracket vel bare ikke sådan rigtig mere sådan der ramme, sådan, fordi man følte jo lidt med, kender du det, og IQ Miller sådan noget lidt. Ja, det gik ret deep. Der ødelagde han. Ja, det gør det. Det gør det faktisk. Det var ret voldsomt. Men de startede så også ved at sige alt muligt med, at hans dame var med dem i sommerhus og alt muligt jo. Så er jeg sådan lidt... Ja, de gik også personligt, det gør det. Så har man også lagt biograf. Sandt. Bro, det billede på fucking TikTok over det hele af Johnny Gade, der var står sådan her, absolut biograf. Det er fucking fedt. Det skal heller ikke være en ting, det mener jeg. Absolut biograf, det er allerede noget, folk siger. Det er ligesom det der dødnums. Folk siger det allerede. Så jeg synes faktisk, det er fedt, når vi laver det om på dansk. Nogle gange kan det faktisk noget. Ja, lige siden jeg lærte sådan dødnumse var det der, sådan, jeg har aldrig sådan set mig mere eller aldrig set mig tilbage igen. Absolut biograf. Absolut biograf, det gør det samme. Så hvad tror vi? Tror vi han svarer tilbage? Jeg håber han gør det, fordi det kunne da være fedt. Men også fordi, kender du det, var jo sådan lidt... Det er jo 2 gutter, man ikke rigtig forventer at kunne lave noget musikalsk, hvor Sønder jo trods alt har interessen. Og han har connections. Han har i den grad fucking connections. Altså, han er et opkald fra et studie og et feature. Altså sådan det er det. Det er det. Imagine, hvis han bare hiver BOC med, eller bro, ærligt. Okay, surprise feature, lige så... Ayo, Benny. Come out here. Altså, det kunne være sjovt. Jeg tror ikke, det kommer til at ske. Men det er også mest alt, fordi det her med Johnny og Sønder, jeg føler sådan, alle er indforstået med sådan, det content. Ja. Altså sådan, det er bare content, det er ikke sådan rigtig personligt. Det er også det der. Så er det ikke sjovt. Så er det ikke et diss track. Der kommer sikkert bare glaze track. Altså sådan... Johnny, du er faktisk rimelig nice. Det var faktisk ret godt, det der. Det går on. Ja. Du minder om Christian D's diss track. Ja, det var dengang i Cyber Beef. Han fik også visninger på det. Det gjorde han i hvert fald. Altså jeg savner jo Matteus og Jax. Det var... Da Matteus lavede diss track. Og så blev det taget ned af YouTube. Men min reaktionsvideo, den lå der stadig. Lad os høre det. Så det var mig. Easy views. Det er sådan lidt sådan nogle ting, der er det sådan, når man står på siden, så synes man, det er sjovt, men fuck, jeg skulle aldrig være en del af sådan noget. Jeg synes, det var meget hammerende ubehageligt. Sådan beef, sådan personligt på sociale medier. Det vil jeg ikke kunne have. Nej, præcis. Så, nej, men jeg glæder mig. Jeg tror ikke, han svarer tilbage. Mener du det? Ja, det tror jeg, han Det tror jeg ikke. Jeg føler bare lidt af sådan, det ved jeg ikke. Han er jo manden, der elsker challenges. Ja, jeg vil også sige, Jon er også blevet kaldt ud, så han vil 100% også prøve. Ja, det tror jeg også. Og sådan, Jon gør du ikke solo, så han skal nok også få Sønder med. Ja, klart. Så jeg tror, han gør det. Men netop fordi, at du siger, at det der er sådan, det er meget venligt, du ved sådan. Det er ikke sådan, det er jo ikke ægte beef. Nej, du kan ikke tabe på det. Jo, du kan tabe, hvis du kører personligt på Johnny, han kører personligt tilbage, men det gør han jo bare ikke. Ja, det er det. Så jeg tror, han gør det. Det tror jeg. Fair nok. Jeg kan selvfølgelig godt se, altså på den ene side, der er Sønder, han har selvfølgelig content foran sig ved at kunne lave det, også han siger også selv, at han får visninger og så videre. Jeg tænker bare mere sådan, har han behov for at komme ud i sådan noget her, hvis det er, at det bliver sådan alvorligt lige pludselig. Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke. Nej. I don't believe it. Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Jamen, fair enough. Er der andre, I vil se lave nogle diss tracks, hvor Johnny ikke er involveret, fordi så ved vi, så er der en vinder. Ja, problemet er jo lidt, at jeg føler i den nyere tid på sådan dansk YouTube generelt, det er bare blevet en københavnerflok. Ja. Og sådan, jeg føler ikke rigtig, der er de der sådan forskellige grupper nu. Nej. Altså jo, der er jo selvfølgelig dem her, der sådan er lidt mere big time, sådan Chas og Mika, Alexander Husum, men altså selv Chas og Mika, jeg så da Søndergaard var hjemme hos dem på et ja, det er faktisk rigtigt. Så jeg føler bare sådan lidt sådan, alle er bare sådan... Vi skal have nogen til at pisse på, fordi jeg ved, hvis der er en, der er klar til at hoppe i the booth, så er det Nomi. Så vi skal have nogen til at køre på Nomi Loke, og så skal vi have et eller andet der. Jeg ved ikke lige, om det skulle være. Jamen, det bliver ikke Pallokum om i hvert fald. Nej, jeg føler ikke, der er sådan nogle idioter lige pt på dansk YouTube. Jo. Okay. Jeg skal lige sige, det var fedt, hvis du har et eller andet navn. Alright. Ja, jeg håber faktisk, du kunne grave et eller andet frem. Ja, det er et statement. Fordi du har lidt eller intet at tabe. Jamen bro, jeg ser faktisk ikke så meget dansk YouTube. Ikke. Så det er, sådan, det er virkelig begrænset, hvor meget jeg ved. Vi mangler en villain, men det var Matteus jo netop dengang. Ja. Han var den oplagte villain. Ja. Og bro var med på Relevant Podcast. Det er faktisk sandt. Rigtig crazy. Det er crazy. Wow. Hvad fanden laver han egentlig? Det ved jeg ikke. Altså, han laver ikke YouTube mere, eller hvad? Nej, jeg tror, han redigerer lidt. Altså. Ja, redigerer. Okay. Er det ikke musikvideo, han redigerer sådan noget? Okay, så han er gået den vej, ja. Sådan lidt Armin-vej-agtigt. Ja, præcis. Armin, shit. Ja. Det er fandme... Comeback. Ja. Jeg føler faktisk sådan, lige nu, hvis man sådan, generelt bare skal snakke dansk YouTube, det er bare sådan... Altså meget de samme mennesker lige nu, der sådan kører på tingene. Ja. Op på toppen i hvert fald. Det. Så... Jeg synes bare, hvis jeg scroller bare ned gennem start, jeg finder ikke danske YouTuber. Nej. Ja. Altså,
Min reaktion på dramaet mellem Søndergaard og Johnny Gade kom. Der var Matt lige. Der kom den, og jeg var også med i Johnny Gades reaktionsvideo. Han var sådan, Mattemus, selvfølgelig har han lavet en video. Selvfølgelig er han altid. Johnny og jeg, vi er bare blevet bedstvenner lige. Det er dejligt. Jeg skal ikke, det skal være. For at være helt ærlig. Nej. Jeg kan ikke se nogen oplagt. Nej. Jeg føler, altså sådan, også da jeg skulle for eksempel, da jeg lavede Simba-prisen nomineringer, årets upcoming creator, jeg kunne ikke tænke på én YouTuber. Nej. Fordi jeg føler sådan, dem der kommer upcoming, det er TikTok. Ja. Og så går de over til YouTube. Og så går de over til YouTube efter. Det er der jo ikke noget galt med, men vi er bare nødt til, hvor YouTube, du kommer ikke frem, hvis du ikke har penge. Nej. Folk har sat en standard, der hedder høj produktion, eller alt det der. Og hvis din personlighed skal shine igennem, så skal den gøre det på TikTok først. Ja, fordi jeg ved ikke engang sådan, hvem der stadig er der, som bare laver sådan ret normale videoer nu. Altså sådan, så skulle det være Christian Kullenbach, der laver videoer med sin far. Sådan en far-søn-video, det er altså fucking hyggeligt faktisk. Ja. Men ellers så, altså jeg føler sådan, Shaz og Mika laver også de der high production. Jeg så en eller anden thumbnail med 200.000. Ja. Jeg tænkte, okay, nu har de budgettet på 200.000. Der er Prodigy. Som er en del af Prodigy, han har også budgettet. Sådan, der er ikke noget at gøre. Jamen, jeg er ret sikker på, at der sådan, den der gameshow 200.000, det var den, man så for lang tid siden, hvor der var en helvedesmasse, der var i parken for at filme et eller andet. Det er Shaz og Mikas den her. Ja, så de er jo bare lige kommet ind i parken og fået for det er Har de gjort det før? Eller er den video bare aldrig kommet ud? Jeg tror aldrig, den er kommet ud. Jeg tror, den er relativt gammel, nemlig. Okay. Jeg kan huske, der var helt mange, der postede mulige stories og sådan noget dengang, og det er flere måneder siden, føler jeg nærmest. Jamen, jeg føler nærmest, det er fucking år siden. Så ved man også bare, at de har stresset rigtig meget med at få solgt det hus, og glemt alt om den video. Ja, for det var stedet folk, jeg vil gerne ind, kan få et billede med Jesse Mika. Har de solgt hus? Ja, og de har legit solgt det, blandt andet grundet fucking at fans dukker op. Folk, de mødte bare op. Sådan med, altså, med forældre. Ja, bare sådan, det er next level. Lige for billedet, sådan gider du fuck af. Altså, det er så mærkeligt. Det er sådan skørste. Men sådan, hvordan fanden har man fundet ud af, hvor de bor? Den er jo at du kan finde adressen offentligt. Ja. Det er altså bare at sige, det tog en Google-søgning, så fandt jeg ud af, at det var et dyrt og stort hus på den adresse i den specifikke by. Men jeg kommer aldrig til at forstå det der. Nej, det når stå ude foran et hus, altså folk kæft, hvor må man være mærkelig oppe i hovedet. Virkelig. Og specielt, altså en ting er, at børn gør det og ikke tænker over det, men hvis du som forældre ligesom ikke straffer den handling der, så ved jeg ikke, hvis det er forældre, som har unge børn, det vil sige, de forældre de er ikke 40, de er vokset op sådan lidt før os, men trods alt vokset op med alt det, der hedder sociale medier, og set folk 100. nok blive harassed og sådan noget, så de ved sgu da godt, det er der ikke nogen, der gider. Og alligevel så er de sådan, fuck it, det gør vi. Jamen, altså også bare den der sådan tankegang med, fordi ikke at jeg sådan kunne relatere, men jeg kunne godt forstå dem i det der med, at de har ikke kunne stå i deres eget fucking køkken og føle, de sådan kunne lave mad. Altså, de skulle rulle for, eller hvad man kalder det. Hvad fanden, altså... Men kan man ikke bare google, altså hvis de køber et nyt hus, kan man ikke bare... Jeg ved så også, det de vil sige, det er, at de flytter på landet sådan langt væk. Okay. Og så flytter de på sådan et ret stort areal, er jeg ret sikker på. Okay. Så der kommer nok til at... tænker sådan, hvis du skal krydse grunden, så står langt til huset, og så er du decideret syg hoved. Så er man meget obsessed. Men også bare det der med sådan, at de var sådan lidt... De føler ikke engang, de sådan kan gå ud med skraldet, uden at de bliver nødt til at lige sådan... Fordi, altså vi alle har vel været på et tidspunkt, hvor vi lignede fucking lort, og så lige hurtigt gik ud med skraldet, bare tager fucking shorts og t-shirt lige stået op-agtigt. Og det føler de ikke engang, de kan gøre. Det synes jeg er helt sindssygt. Det var virkelig ubehageligt, ja. Alle steder, du skulle kunne være privat til det er fucking dit eget hjem. Så præcis. Så det er nok fint nok for dem, at de får moved on. Ja, jeg tænker også. For det hus. Ja. Også det, man kan også, nu var vi inde på, vi mangler nogle douchebags. Det er også bare de ultimative good guys. Så igen, hvis folk, man går ud fra folk, de kommer med sådan med gode intentioner, men der er sikkert også nogen, der bare kommer for at pisse dem af. Og så er man sådan, af alle, man kunne finde på at pisse af, var det nok ikke jeg, som Mika havde valgt. Nej. Man skaber også bare, altså sådan, de har jo ikke snakket særlig offentligt om det indtil nu, og det forstår jeg også godt, fordi man skaber lidt den der onde cirkel, hvis man begynder at reagere på det. Ja. Altså sådan, så begynder folk lidt at bare... mere fokus. Det dukker op. Jeg ved ikke engang, altså kan man egentlig gøre noget ved det? Fordi jeg føler, der var snakker om på et tidspunkt, hvor nogen de sådan meldte, eller jeg tror Husum satte noget overvågningskamera op på hans adresse eller den anden. Det er noget med, det er ulovligt at gå ind på andres adresse, er jeg ret sikker på. Uden tilladelse. Ja, selvfølgelig. De må jo vel gerne stå... du Jehovas vidne åbenbart. Ja. Det er selvfølgelig rigtigt. Altid velkommen. Ja, de kan bare... Jeg kommer lige ind. Nej, det gør du ikke. Men det kan da ikke være ulovligt. Det kommer an på, hvor langt du går ind. Fordi hvis du bare bor sådan ud til vejen, og der er nogen, der står ude på stien, det kan du ikke... Det kan du ikke rigtig gøre noget ved jo. Nej. Sådan set. Det er også det, jeg tror, de har tænkt det der med, at de skulle have et stort areal. De har åbenbart købt sådan et hus, hvor der var sådan fucking 3 hus på det areal. Og så vil jeg tror, det er Mikas forældre, der flytter ind i det ene hus.
Altså, hvor crazy er det ikke lige? Det er bare sådan sikkerhedsvagterne. Ja. De har overvågningstårn, og så er det bare med guns klar til at plukke folk, der kommer tæt på. Men det ville være det punkt med YouTuber, at de bliver nærmest nødt til at få sådan areal for ikke at blive... Ja, det er meget skræmmende. Og det bliver kun større. Det er overbevist om. Altså sådan, det er spørgsmålet sidder for, at de sådan konstant er mainstream tv, og du kan ikke gå ned i Netto uden at se Jas og Mika produkter, og Husum og Morten for den sags skyld. Han har jo bare været smart og placeret sig selv på øverste etage. Ja, der kan man ikke komme op. First true. Ja, first true. Ikke komme op. Men på et eller andet tidspunkt, så skal han jo sikkert også hus. Har I egentlig prøvet sådan, der er nogen, der kommer hjem til jer? Ikke hvor jeg er nu, men jeg vil sige Fredericia, hvor jeg boede ved siden af en skole. Ja. Det var ikke gode oplevelser. Nej. Lad os bare sige det sådan. Ja. Det var, når de fik fri og sådan noget, så vidste man godt, du kunne bare høre klokken, og det var bare dommedag. Ja. Og så kommer det, og så bare hørte det skrige, hvor det bare bliver højere og højere og højere, sådan, hell no. Det var ikke så heldigt. Men, Jeg vil sige, min lejlighed i Kolding, der gik der sådan imponerende nok et halvandet år, før der skete noget, fordi jeg boede sådan straight up lige over for en skole, sådan over på den anden side af vejen. Og det var der sådan, jeg havde lige været i bad, og så i sådan hjørnet af vinduet, der kan bare se sådan 3 gutter, men der var det der sådan sløringsting dertil. Og de står sådan og prøver at blitse, og bro, jeg står bare fucking nøgen. Det er virkelig underligt, mand. Jeg var sådan lidt, jeg ved ikke, hvad de sådan, og de var bare sådan, se noget andet, og jeg kunne bare høre alt, hvad de sådan sagde. Men det var sygt ubehageligt, jo. Altså, jeg stod lige og kom ud fra badet, og så kigger jeg sådan bag mig, og så er der nogen, der står ved mit vindue. Og vi kan jo, jeg tror faktisk, vi har lavet den der før, men i forhold til det med offentlige mennesker, om lige meget hvem, om det er, lad os sige, en fodboldspiller, eller whoever, selv på vores, lad os sige, niveau, man er aldrig i tvivl, om der er nogen, der ved, hvem man er, og om der bliver taget et billede, eller om der bliver snakket om en. Jeg vil sige, folk, jeg tror sådan, det der med at viske, er sådan blevet nerfed, eller sådan. Altså, fordi, der er ikke nogen, der kan viske længere. De snakker bare. Fordi jeg hører sådan alt. Altså sådan, hvis de står 2 bag mig, så er det som om, at de bare snakker helt normalt. Sådan, det er ikke ham, der er YouTuber, sådan, hvor jeg står sådan, altså, jeg er lige her. Ja, det er virkelig ikke subtle. Men det er nemlig rigtigt. Hvad er aldrig? Du kan nærmest instantly se det på folk sådan, okay, here we go. Ja. Og nogle gange, så, jeg føler også altid, at jeg kan se, om det bliver sådan en god oplevelse, eller en dårlig oplevelse. Ja. For der er tit, hvor jeg bare kan se, okay, han er cool, han er chill. Og så kan du se dem der bare, du ved bare, fuck, de kommer til at være pisseirriterende, dem der. De kommer til at, altså, vil sige noget dumt for pisse. Og det er sjovt nok altid dem, der er i grupper med andre på samme alder, de lige skal imponere. Ja, man skal lige spille op lidt. Ja. Det var faktisk sjovt, da jeg skulle til London anden gang for et par uger siden. Der skulle jeg med sådan 2 klokken lort om natten, og der går vi faktisk ind i en vogn, og vi har pladser det hele til det. Og lige så snart jeg kommer ind, så kan jeg bare se, at der er en gut, der bare kigger med det samme, og han vinker ligesom og siger, hey Kraus, og jeg sådan, det var fair enough, det er hvad det er, og det var meget chill. Men jeg kunne så bare se hele fucking togturen, der gik de bare ud på, hvordan kan vi få Kraus opmærksomhed? Hvordan kan vi sådan, lidt og hvert, og jeg ved faktisk ikke, om du har set det, Matt, men du blev faktisk tagget i et billede på Twitter, der blev lagt op af mig. Det har jeg faktisk ikke set, nej. Jeg tog Twitter for noget tid siden til vores thumbnail-gut, og der kunne jeg så se, at jeg havde fået en notifikation, hvor der var literally bare fucking en, der havde taget et billede af mig, hvor jeg sad der på toget, og han havde lagt det op, og han havde tagget dig, og han havde tagget mig i det i hvert fald. Jeg ved ikke, om han havde tagget andre. Og det var bare så sjovt, fordi jeg var sådan lidt, og fucking kors, for jeg skulle da fucking se manden, han sad sådan her hele tiden, med sin mobil. Og det var bare overhovedet ikke skjult. Altså, jeg ved ikke, om han har rigtig tænkt, at det var godt skjult eller sådan noget. Og det var hele tiden sådan, det vil jeg så lige sige, det var ret grineren. For der var den ene af gangene, hvor han sad og spillede Football Manager, og han havde sådan et save med Sunderland. Det har du jo også historik for. Og så kom der en eller anden over på et eller andet tidspunkt, der spurgte ind til, hvordan det gik. Og så var han sådan, bro, jeg er meget bedre end Matt. Så han bare sagde. Man kunne bare høre, han ville sådan gerne have, at jeg hørte det og reagerede på det. Ja. Og nu har jeg givet ham shout-out på podcasten, så fuck, det lykkedes jo. Det lykkedes faktisk. Men jeg tror også, for mig er det sådan meget forskelligt, fordi i sommer, der var jeg til min morfars fødselsdag, og der spiller vi altid golf. Det er den større version af minigolf, kan jeg bare sige for hurtigt. Og der var der en dreng på, lyst til at sige 11 år, der sådan kører forbi i en sådan, det var ikke en mooncar, men du ved, det var sådan det havde været fedt, hvis det var. Men du ved, det var sådan en cykelbilagtig. Ja. Og jeg svør, altså sådan, mens jeg står og spiller golf med min familie, der cykler han sådan her forbi med sin mobil, og holder den sådan her, sådan langsomt, mens han kigger ned. Og det ender jo bare med, at jeg står og, du ved, vinker til kameraet, fordi jeg var sådan lidt, okay, men han er 11. Jeg ved ikke, altså der er nogen, der sådan lærer det slide, hvor sådan lidt, ved du hvad, men det er stadig ubehageligt. Ja, selvfølgelig. Men der kan man sådan sige, okay, det kan være, han bliver klogere en dag.
hvor de her gutter, de var straight up vores alder, og jeg tænkte, det er simpelthen for gammelt til det her. Ja. Altså, please, grow the fuck up. Men det klikker det jo klokken en dag. Jeg overvejer lidt om, det faktisk var det samme sådan dengang i folkeskolen, da man sådan spillede, og sådan læreren sådan kom, så tror jeg man lige alt tab, du ved, sådan lige for... Jeg kan sige som vikar, we know. Nå, okay. Fedt. Ligesom forældre ved også, det du ikke tror, de ved, og alt sådan noget. Ja, lige præcis. At du faktisk, du sover rent faktisk ikke, når de kommer ind og ser, om du sover og sådan noget. Man ved godt, det ved godt, du fik. Og så var jeg big brain, outplayed. Endnu en gang, endnu dumt. Men bliver bare outplayed, eller? Ja, og de står bare og tænker, idiot, mand. Ja, lige præcis. Lige præcis. Men altså, jeg ved også, der er nogen, der kommer til at sidde ude og måske lytte til det og være sådan lidt sådan, ej, fuck, de har det hårdt-agtigt, sådan ironisk. Men altså, jeg vil bare sige straight up, jeg synes, det er røv fucking ubehageligt. Ja, men det er altså, sådan, det er røv ubehageligt, at der er nogen, der snakker bag ens ryg omkring en, uden at rigtig gå op til en. Altså, man føler netop lidt, man bliver det her dyr i zoologisk have, ja, hvor folk bare føler, at de bare kan pege på en. Det er sådan lidt dyrskuagtigt. Altså, og for så et halvt år siden, tror jeg, det var, hvor jeg var i fitness, det var sådan reelt set første gang, hvor jeg faktisk tog en snak med en, fordi at han legit havde nedstiget mig igennem hele min fitnesstræning, og stod og snakkede med sin kammerat, og så til slut i træningen, der kommer han op og hilser på mig, og spørger om han må få et billede, og der var jeg sådan, det har jeg ikke lyst til. Ja. Der bliver jeg simpelthen nødt til at afvise at være sådan, til fremtiden, eller jeg synes, han skulle lære fra det, lad være med at gøre det, for du gør bare for en ubehagelig oplevelse, altså for mig, og om der så kommer en anden, der sikkert er langt større end mig i fitnesscenter på et tidspunkt, eller en fodboldspiller, eller whatever, sådan lær fra det her, fordi det synes jeg var fucking ubehageligt, det der, at jeg blev nedstiget under en hel træning, og følte, at der var sådan to, der stod og snakkede omkring mig, og nærmest kommenterede på, hvad jeg går rundt og træner, så der. Han sagde så også til mig straight up sådan, det var ikke det, de havde gjort, og han beklager selvfølgelig meget for det, så jeg tog imod hans undskyldning selvfølgelig, men jeg var virkelig sådan, det er sgu lige vigtigt, at man lige lærer for det, fordi det er ikke, det er sgu ikke for sjov. Ja, men jeg tror også, der er mange, der bare tror, at det ingen konsekvenser har, det her. Så altså, jamen, det er derfor, han fik jo den her konsekvens, ved sådan, så fik han ikke lov til at tage et billede. Ja. Sikke en syg konsekvens. Ja, I know. Men jo, det var for at sende et signal til ham at være sådan lidt, altså man kan sgu heller ikke bare gøre alt i livet, og så bare regne med, at man lige får, hvad man peger på. Ja, det er også det. Så. Men vi er jo meget heldige for at have det her job, og vi skal være meget taknemmelige. Selvfølgelig. Det bliver vi nødt til at runde af med. Det er klart. Ja. For lige at redde vores sags. Ja, selvfølgelig. Det er det heldigvis ikke. Jeg har heldigvis ikke oplevet noget så slemt som det, som vi kan i hvert fald de fortæller. Ej, men der føler jeg at virkelig også, det er next level. Ja. Og altså, der er det bare straight up wrong. Det er bare harassment, straight up. Ja, det er det. Ja, præcis. Det er literally bare harassment. Der er ikke så meget kommet til der. Ja. Så. Yeah. It is what it is. Anyways. Ellers, jamen, jeg ved ikke, om vi sådan skal ind på the big thing. The big one? The big thing. Yeah. Fordi det er ikke fordi, jeg sådan generelt sådan har super meget sådan på programmet i forhold til det her. Altså, jeg havde bare tænkt, at vi skulle lidt hygge jer bier med, at Søndergaard jo ikke dukker op, og vi er jo forberedt til noget lidt andet. Ja. Til jeres, eller I er jo, inden vi kommer ind til the big thing, så I er jo du er vel stadig nuværende tidligere passioneret X-Factor fans. Ja, jeg så godt lige jeg har set nyheden, Benjamin, han er... Benjamin Hav, han er blevet ny dommer. No, det er godt scoutet. What? Ja. Jeg tror også, han kommer til at give noget godt. Det er så i stedet for Simon, ikke? Ja. Okay. Så de to, så Blackman og hvem fanden var... Øland. Ja, Åland. Øland, det er lidt en anden serie. Åland, det havde været fedt, hvis det var Øland. Jeg så lige sige fra, hvad det shit happens, eller sådan noget. Come on. Okay. Ja, Nikolaj Stockholm som vært. Fuck, det går okay. Bare sådan til komik, ja. Benjamin Hav, det synes jeg er fedt. Problemet er bare, jeg tror, at med Blackman, der snakker røv meget, og ikke ved, hvornår han skal stoppe. Altså, han har jo ikke en stopknap, Benjamin Hav. Han får kamp til stregen i hvert fald, Benjamin Hav. Det er jo voldsomt, hvor meget den mand snakker, og han snakker uden kommer. Så det bliver altså underholdende. Jeg ved ikke, hvor fornuftigt tv det bliver. Det bliver spændende, men ikke nok med, at han bare snakker meget. Han snakker også random. Ja, det er også det sådan, sviner han mig? Ja. Altså, du ved ikke, om altså lad os sige til de der auditions, de ved ikke, om de får et ja eller et nej. De aner det ikke. Den der audition, det var lidt ligesom en leverpostejsmad med rødbede. Ja. Sådan. Shit, jeg kan faktisk godt leverpostejsmad, men jeg kan ikke rigtig lide rødbededelen. Ja, okay. Ja. Hvor er vi her, Benjamin? Kan du lige hjælpe mig? Vidste I godt, han hed Mads i virkeligheden? Rigtigt? Ja, præcis. Han hedder sådan Mads Benjamin et eller andet Hav. Okay. Ja. Så ødelagde du min dag. Ja. Det var min far, der fortalte mig det i går, og han ødelagde nemlig min dag. Så nu skal andre også lige have det at vide. Hvad? Ja. Muligt. Han er faktisk også ældre, end jeg troede. Hvad gør man?
er sådan i 40'erne nu, er han ikke? Umuligt. Han er 40 livet. Ja, præcis. What? Ja, Okay, crazy. Men de blev gamle alle dem der. Det gør de. Altså sådan Casey, han er jo nærmest også midt i 30'erne nu. Ja, bro. Man ved, der er noget galt med ham. Der er sådan, det første, der kommer frem, jeg håber ikke, han har noget. Det er bare, hvilken sygdom har Benjamin Hav? Og så ved jeg ikke, om det er ud fra hans personlighed, sådan, der er noget galt med ham. Okay. Men han skal nok få sagt nogle sjove ting i X-Factor. Det tænker jeg, tror, der kommer rigtig mange highlights. Han har faktisk en diagnose. Nå, okay, det er sådan noget med hårvækst og svedproduktion og tandudvikling. Nå, okay. Det var også det, jeg havde set. Okay. I hvert fald, ja. 100. Han er faktisk bare på papiret normal. Ja. Han er fandme sjov. Jamen, det er Han æder med griner. Jeg tænker da også, at han ved noget om musik, trods alt. Så. Noget, jeg synes, der er interessant ved ham, det er, altså typisk så hiver de jo folk ind, som, og det er ikke for at tale folk ned, men det er folk, der lidt har peaked. Simon Kvam havde været stor med Nephew, Blackman har lavet sine ting, han er jo basically mest bare kendt for X-Factor nu. Oland og så videre har jo også måske været der, hvor hun har peaked, hvor jeg føler, at Benjamin Hav er lidt i sit peak, kind of, så du hiver faktisk en ind, der stadig aktivt udgiver musik, og streamer og charter virkelig meget. Yeah. Det synes jeg er interessant. Det kan være, de bruger det for at elevate sig selv. Det er jo det. Det kan godt ske. Og han, ja, altså, men jeg tror også, Benjamin Hav bare er typen, der bare elsker at sådan, lave ting. Yeah. Også bare med i alle mulige YouTube-videoer og sådan noget der. Han har ikke selv startet en YouTube-kanal også? Det havde han. Jeg ved ikke, jeg føler alle de starter en YouTube-kanal. Ja, Top Gun også. Ja, præcis. Og han tager bare Ludvig ind sådan, okay, så skal jeg også bare have den bedste. Så altså, jeg respekter det der med, at du går ind, og så går du ind i YouTube-gamet. Ja. Og thumbnail, og hvad så chat, og alt det der, og hvad skal vi lave, og ja, igen, du hiver Ludvig ind, der er en YouTube-editor, i stedet for en eller anden, der har redigeret ved TV2 i 2012, eller sådan noget. Ja, præcis. Så, altså, jeg respekter det. Ja, det gør jeg også. Det synes jeg er meget fedt. Det gør jeg også. Lidt ærgerligt, hvis det er alle de andre content creators, som bare lige lidt stjålet fra. Fordi jeg føler ikke, at der er sådan en helvedes masse af dem der, som Ludvig for eksempel. Nej, bare har det er der vigtigt. De vokser ikke på træerne. Nej, det præcis. Kameraet og redigering og alt muligt. Det. Så. Men, godt AI, de snart klarer den. Præcis. Wow, vi venter. Kraus, jeg venter også, du skal fortælle en ting. En ret stor ting, jo. Det er ikke stor nok til thumbnail og titlen, åbenbart. Jo, det kommer. Okay, den er på. Ja. Der er lavet en udskiftning. Ja. Var det din idé? Nej, det var Matt selv. Okay. Jeg kan godt være, at du var sådan, nej, det skal ikke handle om mig. Det var... Jeg skrev, at du skulle være sådan, så holder vi det low-key, og så er Kraus sådan, ja. Var det ikke det, du skrev? Ja, jo, du skrev det kan faktisk godt være den her ting, så skrev du kom til at tænke på, og så var jeg bare sådan, ja, sure. Ja, whatever. Jeg gider ikke virke som jeg er storheds, men det giver mening. Men det var kun den største dag i dit liv. Pretty much, ja, lige præcis. Pretty much. Ja, det er kun noget, der forhåbentlig sker en gang for folk. Og det er Chelsea var en klub-VM. Ja, boy, fuck det crazy. Og du var til Kendrick-koncert. Det kunne faktisk godt være Kendrick-koncerten, folk tror lige nu. Wow. Nej, den har jeg fortalt om. Nå, okay. Ja, så bare roligt. Nej, men til gengæld er der sket det, at jeg var jo selvfølgelig i Italien. Og der skete det helt store, at jeg simpelthen, jeg gik på knæ. Hæv ringen frem. Bum. Og tabte den tydeligvis, hvor du har den ikke på hånden. Jeg har ikke nogen ring. Nej, man har jo ikke. Nej, det er jo hvilesesring. Bro, han er ikke inde i gamet. Nej, det er ikke. Så langt er han ikke. Så langt er han. Rutineret. Men altså, der er jo faktisk nogen, der køber også en forlovelsesring. Ja, det kan man godt. Ja, men så var jeg sådan, nej, det går nok. Men ja, så det er kun Helena, der har ring på, men hun sagde selvfølgelig ja. Kan jeg godt afsløre. Let's go! Come on. Who are you? Ja, okay, ja. Alle sammen. Get on my level. Okay. Jamen, fair, altså. Putter alt pres over på os. Ja, der er også, det er også nu, tik. Tik. Ude det tigger. Kraus, det er kæmpe tillykke. Tak. Ja. Det er sgu da fucking stort. Tak. Det er det. Og så er du secured jo. Over under 2 år til bryllup. Ja, det vil jeg faktisk gerne lige starte med at snakke om, fordi at, altså jeg føler, at det er sådan lidt forskelligt fra forhold til forhold. Der er nogen, der bliver forlovet, og så netop ikke har travlt med det. Jeg ved ikke, om det altid har været begges plan, det her for eksempel. Altså begge er på 5. år nu. Ja, det er rigtigt. Men der er på sin 25-års fødselsdag. Men der er 30 år som 2 uger, mand. Ja, der er oprigtigt nogen, der faktisk venter i nærmest 5 år. Nogle gange 8-10 år. Ja, men der er jo også det der med, at hvis man venter over 2 år, så giver det uheld eller et eller andet. Det er med, at du skal forny forlovelsen. Altså, så skal du så gøre det igen? Er ikke sådan der? Jo, sådan. Og nogle gange er det jo bare formelt sådan, der er gået 2 år. Var det ikke det begge? Jeg tror faktisk, det var begge, der sagde det. At det sådan hvert andet år, så spørger han, vil du stadig gerne? Ja, det hvor han bare sidder i sofaen. Vil du stadig gerne? Godt, så er der så siger vi det. Hånden. Lige sådan en crop top nærmest. Men Kraus, da du går ned på knæ, så har der så været en tanke om bag, der har været sådan, det her jeg gerne vil giftes? Ja, altså... Drømmescenarier. Jeg tror lidt, det vi
går efter, det er fordi for Helena er det specielt vigtigt, at vi er gift, før vi får børn. Og børn er jo også noget, der ligger sådan, ikke lige nu og her, men heller ikke sådan, vi siger, at der skal gå 5 år for eksempel. Så jeg vil i hvert fald sige, for mig hedder den maksimale timer, at det skal være før jeg bliver 30. Og det er jo om 3,5 år. Så kan man ligesom sige... Pause. Jeg skal lige have et break her. Wow. Så kan man sige, så er der så meget. Om det så bliver midt over 2 år, det ved jeg faktisk ikke helt. Det, jeg tror, vi tager det lidt, som det kommer. Også hvad siger vi til størrelsen? Kunne du bare møde op, og så er du bare blevet gift på Rådhuset, sådan, lige inden vi optog? Ærligt, for mit vedkommende, det vil ikke gøre noget. Nej. Du tænker sådan, så sparer de penge. Ja, lige præcis. Ja, det vil ikke gøre mig noget. Jeg har ikke noget behov for, at det skal være noget stort. Men jeg vil også gerne respektere, hvis Helena har det ønske, hvilket hun har. Okay, fair nok. Jeg skal også lige sige, hvis en pige ikke har det, så... Der er jo bare nogen, de tager bare lige hurtigt Rådhuset. Ja, det var... Lad os få det overstået. Det er vigtigt at sige, at man er gift, end at oplevelsen med festen og sådan. Ja. Men så kommer der måske bare flere penge til en bryllupsrejse. Det kan man, ja, lige præcis. Ja, det er rigtigt. Det var faktisk også noget, vi snakkede om. Det var netop at spare på sådan en kæmpe fest, og så sidder vi bare tage på sådan en fucking fed rejse, et eller andet, altså sådan tage en måned væk, hvor du bare finder et eller andet fucking ekstraordinært. Du ikke bare lige sådan ville tage på normalt. Er det Maldiverne tid? Jeg har luftet ideen, og hun er med på den. Okay. Ja, hun er med. Så crazy afvist. Det er også det. Det gør man ikke. Vi var ude i noget sådan noget, Maldiverne Bali eller sådan noget. Bro. Jeg har også fordi det er godt, hvis I skal afsted en måned, skal I lige så godt tage et sted hen, hvor det er dyrt at komme ned, men sådan billigt at være. Så det vil for eksempel være dernede i Asien måske. Måske lige Maldiverne, men... Jeg ved ikke lige, sådan, hvordan det helt præcis hænger sammen der, men i hvert fald, ja, hvor i så Bali kan du godt leve billigt. Kan man det? Det er jeg ret sikker på. Det er bare dyrt at komme derned. Ja, det er jo nemlig det. Det er rigtigt. Det er nemlig det. Så skal du også have en, altså det der med at tage dig ned, for så være der 5 dage for eksempel, så får du bare givet 30.000. Det virker lidt skørt. Så, men det tager vi til den tid selvfølgelig, men altså der... Så hvad vægter du højst? Du vægter en lang honeymoon-ferie over fejring? Ja, det vil jeg sige. Okay. Det gør jeg. Og det gør hun egentlig også, men for hende er det stadig vigtigt. Det er ikke så meget det der med festen faktisk. Det er mere det der med, at det bliver sådan en kirkelig hvilelse. Okay. Også fordi hun jo selv synger i kirke, så altså for hende kunne det også være stort, at vi bliver gift i den kirke, hun synger i, og det er jo faktisk hendes kollegaer, der kommer til at hun kommer bare til at grab the mic. Solo, hold on. Ja. Okay. Så det er i hvert fald 100% planen, og så det kommer til at være en eller anden fest, men det bliver ikke virkelig store planer overhovedet. Det bliver meget, meget low-key. Sådan lidt... Og det bliver bryllup bare aldrig, fordi den er bare med at gå op i priserne lige pludselig. Ja. Det er det, der er problemet. Ja. Så nu må vi se, men den tid, den sår vi ikke så langt endnu. Lige nu var det egentlig bare lige vigtigst at få... Ja, ligesom få stillet spørgsmålet, få det gjort, og få ring på det hele. Fordi det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at det har jo været sådan lidt planlagt i noget tid. Og virkelig? Bro, du satte vildt på podcasten. Det er jo nemlig det, hvor jeg var virkelig bare sådan lidt, også fordi altså, Helena har jo selv været klar over, at det var på den her ferie, jeg tænkte mig at gøre det. Hun har bare ikke lige vidst, hvornår og hvordan, og så videre. Hvor lang tid var vi inde i ferien? Det var koldt, hvis du bare gjorde det sådan i lufthavnen, og så er det overstået. Det gør jeg dog ikke. Okay. Nej, vi kom jo ned om mandagen, og jeg gjorde det om onsdagen. Okay, så du trak den ikke ud? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Der var et Insta-story, hvor jeg tænkte, det har jeg gør det. Okay. Var det på Sansiv, eller? Jeg føler, jeg tænkte nemlig også det samme, gang jeg tjekkede din story. Jeg var sådan lidt, er det der? Der var et eller jeg kan ikke lige huske, der var sådan en bænk, hvor I havde viewet og forhold til, altså hvor endte du egentlig med at gøre det? Var det i omklædningsrummet på Sansiv? Jeg var tæt på at gøre det. Da jeg gik igennem spillertunnelen, og jeg bare så Ronaldo og fucking Milito og alt muligt på væggen, jeg tænkte, jeg skal gå i deres fodspor. Der skal ske noget stort her. Ja, det var det. Ja, men nej, det var faktisk, fordi, ja, det var jo sådan lidt, det var jo mange rigtig flotte steder, vi var. Der var mange oplagte muligheder. Problemet var bare, at noget af det flotteste, vi kunne have gjort, det var at tage til Como og gøre det, fordi Como, det var det er aldrig sådan lignende. Fucking flot. Også fordi det er sådan 40 minutter fremme i Milano, er det ikke det? Jo, det er ikke langt. Ja. Jeg tror ikke, det tog særlig lang tid. Ikke meget længere end det i hvert fald, at køre derhen. Problemet var bare, at det var på teknisk set, altså næst sidste dag, den sidste fulde dag, vi havde derovre. Ja. Og jeg ville heller ikke trække den så langt, også fordi så var det jo obvious, at jeg ville gøre det der. Men jeg havde jo gået og teaset sådan lidt sådan, allerede tidligt på ferien havde jeg sagt sådan, vi skal jo til Como på søndag. Det er rigtig flot. Man kunne godt fri der. Ja. Lige sådan for lige at tease den lidt. Men nej, vi endte med i stedet for, at vi var i Milano en af dagene. Og der havde jeg fundet sådan en rigtig flot sådan botanisk have. Mm. Og det var meget sådan low-key, for det var det vigtigste for mig, fordi... Ja, du ikke have folk kigget. Jeg gad ikke den der sådan kæmpe, alle mulige mennesker rundt omkring og sådan noget der. Så jeg var virkelig sådan...
Det skal være et low-key sted. Helst skal der ikke være nogen mennesker overhovedet, men hvis der lige er et par stykker, så går det. Ja. Og det var sådan et eller andet, det hed Brera, Botanisk Have, som var sådan lidt et sted sådan lidt uden for centrum af Milano, som var lidt sådan lidt finere, og sådan lidt mere sådan, hvis du kommer derhen, så kan du få sådan en romantisk aftensmad på en restaurant eller sådan noget. Så det er sådan lidt sted, man tager hen, hvis der skal ske noget lidt finere, så jeg tænkte, det gav mening. Det var lidt mere low-key, også fordi jeg havde jo skrevet til en fotograf, der skulle være on the scene, da det skete. Og jeg bad jo bare hende komme med alle mulige forslag og sådan noget der. Så du har billeder også derfra? Ja. Og jeg tror faktisk, jeg modtager dem i dag. Så det glæder jeg mig til at se. Så er det jo thumbnail lige der. Bum. Det er også det, jeg tænkte. Den er oplagt. Vi skal have til thumbnail. Bro, det er skynd dig. Men du gjorde sådan her, ikke også? Bare lige sådan, så vi sikrer det. Jeg sagde, efter jeg var nede på knæ, så sagde jeg til Elena, kan du ikke lige stå sådan overrasket hen? Ja. Se fucking chokeret på billedet. Men nej, jeg havde egentlig skrevet til den fotograf, at jeg ville gerne sådan stadig gøre det lidt sjovt og lidt overraskende for Elena. Så vi var bare gået hen til den botaniske have, og jeg har ikke sagt noget. Jeg var sådan lidt, okay, jeg havde bare lavet som om det bare var sådan helt tilfældigt, vi havde set det der, sådan, det kunne være flot lige at gå derind lidt. Og så har jeg aftalt med fotografen, at hun skulle gå op til os, og bare lade som om hun var sådan en freelance fotograf, eller sådan en amatørfotograf, der bare havde brug for nogle billeder til sit så det ikke lige sådan en creep på afstand bag en hæk eller sådan noget. Ja, der bare lige sådan på, altså. Den har jeg set på TikTok, den der, hvor folk de laver det der trick der. Det er et godt trick. Hvor hun jo kommer bare op, og hun var sådan, undskyld, jeg leder efter nogle par, der kan tage nogle billeder til mit portfølje og sådan noget der. Jeg prøver at blive professionel og alt muligt. Og jeg sad jo sådan, jeg havde også sagt til hende, jeg kommer til at være meget modstander af det, så du skal bare være hårdnakket. Hvor jeg så bare siger alt muligt sådan, den koster det penge, og jeg tror ikke, vi har tid, og sådan noget der. Virkelig prøvede at trække den ned, og hun var sådan, nej, det bliver bare lidt hurtigt. Okay, fint nok. Gå med på den, vi gik bare rundt og tog nogle sådan, lød jo egentlig som om det var bare til hendes portfolio, men det var jo faktisk et ægte photoshoot. Og så endte jeg jo så med, da vi var ligesom på spottet, hvor jeg vidste, det skulle ske, så gik jeg så ned på knæ og gjorde det der. Ja, hvad gav du egentlig for den der fotograf? Jeg gav hende, det var en Teams fotografering, hvor jeg så også får 60 billeder. Der gav jeg tror jeg gav 1.400 kroner for det. Ja. Så jeg tænkte, ved du, det skulle egentlig fint nok. Ja. Også fordi jeg havde snakket med en anden gut inden. Og han lavede det der klassiske sælgertrik, hvor du fortæller ikke prisen, men du aftaler alle mulige ting, og vi kan gøre sådan og sådan og sådan. Og når du så endelig fortæller prisen, så er det for sent at bakke ud. Og jeg havde bare virkelig skrevet rigtig meget med ham, og vi havde lagt en kæmpe plan, og det hele gav bare mening. Og så var jeg sådan, kan du så fortælle mig din pris nu? Ja, han skulle lige have, 4.000 kroner for et shoot. Okay. Og så tænkte jeg, bro, det har jeg ikke. Altså, det er lige før, han skal fri for dig, så. Ja, præcis. Fucking giv forlovelsesring til ham. Ja, ærligt, bro. Altså, det har jeg simpelthen ikke penge til. Så der skrev jeg meget pænt til ham. Det var lidt over det budget, jeg havde lagt til side. Jeg var sådan, max 2.000 vil jeg give. Altså, det er inden jeg kom med det der 1.400, hun var jo selv professionel og sådan noget der. Hun var skide dygtig også. Men det eneste, håber vi. Det er jo så det. Hun har bare ikke taget kapslen af. Fuck. SD-kortet, der var sgu ikke plads. Ej, shit. Bare lige en finger i vejen, eller den var fedtet. Stor fed tommelfinger ned i øjnene. Fucking hell, man. Så har hun et forklaringsproblem. Men jeg vil sige, det største problem, det er jo, at hun har jo bare valgt sådan, eller hun har ikke valgt, det er jo mig og Helena, der er de to sådan mest akavede mennesker, altså på photoshoots ever. Hun står bare med sådan 2 meters afstand på et billede, eller hvad? Jamen, det var ikke så meget det. Hun havde bare alle mulige idéer til, at jamen, så skulle det være sådan, vi skulle lave en pose, hvor jeg skulle sådan, altså hun skulle svinge benet op, og jeg skulle holde det, mens hun lænede sig sådan bagover. Jeg kommer aldrig til at se godt ud sådan noget. Du ved, nej, og der var et eller andet, hvor vi skulle sådan gå og holde i hånd, og så lige pludselig skulle jeg sådan, du ved, tage armen op, hvor hun skulle lave sådan en pirouette rundt, og sådan noget der. Okay. Og jeg var sådan, altså, vi stod jo bare grinende, imens vi var sådan, bro, det her, det kommer ikke til at fungere. Vi er to sådan totale stive, akavede mennesker, det kommer ikke til at se godt ud. Så jeg glæder mig til at se de billeder, fordi hun har jo sagt, at hun vil vælge de 60 bedste. Jeg tror, hun har sendt max 20 eller sådan noget. Der kommer ikke til at være 60 billeder. Hun kunne ikke finde 60 gode billeder der. Det nægter jeg tro på. Men det får vi at se. Ja. Så længe der er et godt. Ja, lige præcis. Det er også det. Så længe det så godt ud der, hvor jeg går ned på knæ. Fordi det var jo det værste det hele, det var, jeg havde jo virkelig øvet den pose, sådan flere dage op til hele tiden, for du skal sørge for, at det skal være rank ryg. Dit ben skal jo gerne med sådan en nærmest 90 graders vinkel. Det skal ikke se sådan, du skal ikke ligne sådan en fucking Gollum, der sidder. Vil du gifte dig med mig? Så jeg havde jo virkelig øvet den pose, men jeg vil sige, og det fortalte jeg også til jer i går inden podcasten, at jeg var
fucking nervøs, da det skulle ske. Fordi du fumblede vel alt, du havde planlagt gået fra? Pretty much, ja. Altså det eneste, der gik godt, det var jo, at rent faktisk fotografen sådan spillede den rolle. Og hun sagde ja. Og hun sagde ja. Det var ret heldigt, kan man sige. For jeg havde jo virkelig øvet den der pose, og jeg havde sådan helt... Ikke sådan tale, men jeg havde nogle ting, jeg gerne ville sige, og sådan noget der. Og det endte jo med, at der bare mig sådan... Jeg elsker dig meget højt, og... vil du gifte dig med mig forresten? Du ved, jeg har nærmest helt glemt, at man skulle... Hvad sygeste plot twist, som bare sagde nej? Ja. Det var fandme jeg ikke. Så kunne du kigge ligesom sådan The Office ind i kamera sådan. Hold up. Det var ikke planlagt. Ja, men low-key god meme potential. Der var kommet lige der, kan man sige. Ej, jeg vil sige, da jeg gik ned på knæ, jeg kunne se, hun med det samme begyndte at få tår i øjnene. Det var sådan lidt, okay. Det var også lidt hårdt for mig selv, for jeg skulle også selv kæmpe igennem. Det hjalp heller ikke. Det hjalp heller ikke, at det var på sådan nogle... Altså, det var jo ikke sådan, vi fandt et eller andet pænt græs eller sådan noget. Det var sådan nogle fucking hårde sten, der bare skar i knæene. Jeg var rød på mine knæ flere dage efter. Du skulle bare tage knæbeskytter på. Du vidste, du skulle ned. Ja. Lige 2 sekunder, og så bare stå og pulle den op. Ud over bukserne. Ja, der skulle jeg være mere rutineret. Ja. Det kan jeg godt se. Altså, det hjalp heller ikke på det. Og det var jo så også, efter vi sad fred, og hun havde sagt ja. Så siger fotografen også, kan vi lige gøre det igen? Ja, jeg vidste det. Kan du ikke lige gå ned på knæ igen? Fordi jeg jo netop havde fucket det der op af mit knæ, at det var nærmest sådan båret helt ind under sig selv. Og det ser bare forkert ud på billedet. Og så er vi sådan, herregud. Så det måtte jeg jo så lige gøre igen. Og så skulle hun bare se overrasket ud. Så godt, jeg har haft det med på thumbnails før. Og hun har lært det. Hun har trænet. Og men også det, der heller ikke gjorde det bedre, det var jo netop, at der var mennesker rundt omkring. Det var ikke mange, men der var måske 9-10 mennesker. Og jeg blev ved med at tænke, okay, hvis jeg venter lidt, hvis jeg lige trækker den lidt, så går de mennesker. Og det gjorde de også. Der kom bare nye. Ja. Så det sidste var sådan, jeg er nødt til bare at få det gjort nu. Men det var sygt ubehageligt. Sådan det der med, at folk bare... Man ved bare, at du kommer til at lave noget opsigtsvækkende, som alle kommer til at kigge på. Ja, så klapper de alle. Ja, og det gjorde de også bagefter. Og piftede, congratulations og sådan noget der. Fuck off. Forfærdeligt. Ja, det var hvad det er, men jeg fik det gjort, og... Let's go, Kraus. Jeg har det også sådan lidt, ved du hvad, igen, det vigtigste var, hun fik sagt ja. Yeah. Så kan det ikke gå galt i hvert fald. Så det var lækkert. Huge. Tillykke, Kraus. Tak. Var der sådan et bestemt tidspunkt i sådan, hvornår du har været sådan lidt, okay, nu gør jeg det den her sommer for eksempel? Fordi nu siger du, at I har snakket om det, men jeg føler jo lidt sådan, til at starte med, bevares 2025, men sådan, det ligger lidt på manden-agtigt, hvornår han skal gå ned. Sådan, har der været sådan et tidspunkt, hvor du var sådan, okay, nu skal det faktisk ske den her sommer-agtigt? Jeg tror, jeg var meget direkte, og faktisk bare spurgte Helena sådan, hvornår ville det være acceptabelt at gå ned på knæ? Hvornår ville det ikke være så tidligt, at du sagde nej? Okay. Men har ikke været sammen i sådan noget? 4? Nej, hvor lang tid har I været sammen? Næsten 4 år. Lidt over 3,5 år nu. Okay. Så, og hun var jo sådan, hun synes, når man kommer over de der 3 år, så var hun egentlig, så synes hun, det gav mening. Og det handler også lidt om det der med, at vi, og specielt hende i hvert fald, er relativt ung. Det er jo noget andet, når man kommer over de der 40 år, så er man måske sådan lidt, okay, vi har været sammen i et halvt år, lad os bare få det gjort, fordi det giver mening. Hvor her, sådan, jo yngre man er, jo mere man sådan, holder det, og bliver det seriøst og sådan noget der. Der skal lige gå lidt tid. Ja, you're still going strong, jeg kan lide det. Så derfor var det sådan lidt, der skulle lige gå den mængde tid. Men da hun så var sådan, 3 år gav det mening, så sagde jeg, okay, det skal bare være den her sommer. Der var sådan, fordi jeg ved, og det skal være et flot sted, det skal være på en ferie og sådan noget der. Så det gav bare mening. Det skulle være i Milano. Hvor mange vidste, at det ville ske? Ja, hvor mange vidste det egentlig? Tjek visninger på podcast. Men havde du sagt det også til dine forældre? De vidste ikke, at det ville ske overhovedet, faktisk. Der var jo, altså podcasten vidste jo godt, det ville ske inden for sådan det nærmeste år, tror jeg sagde, på det tidspunkt. Men mine forældre havde ingen anelse. Okay. Men de selvfølgelig se podcasten. Men det tror jeg så ikke, det har. Og så er de nok skrevet til dig. Ja, lige præcis. Ja. Lad være. Ikke gør det. Så nej, og så sådan, lige da vi sådan kom op til ferien, så fortalte jeg det så til, tror min studiegruppe vidste, fordi der var en fra min studiegruppe, der selv blev forlovet lige inden. Og så var jeg sådan lidt, hell nej, jeg skal have Shining, så jeg var sådan, bro, det er mig, det handler om 2 uger, bare lige så du ved det. Så gik jeg 2 uger, så tog Ronaldo den fra dig. Fuck. Ved du hvad, det var det faktisk det vildeste det hele, det var sådan, at der var rigtig en mulighed for, at jeg havde lagt det op samme dag. Som det havde været cool. Men har Ronaldo fred? Ja. De er blevet gift. Det har jeg totalt misset. Ja, præcis. Ja. Han så Kraus få sit shine og sådan, det går ikke det der. Jeg er the goat for a reason. Jeg troede, de var sammen, altså sådan gift. Nej, men der har altid været meget snak omkring det der, fordi at, altså, når han har så mange penge, som han har, så... Bro, den ring.
Jamen, den koster. Jeg mener også, hun har lagt et billede op, og jeg mener også, der var sådan et eller andet med. Der kan jeg altså ikke. Altså, ringen er større end mit hoved. Det mener jeg. Okay. Jamen, den diamant der, det er helt insane. Ja, den er faktisk kæmpe. Hold da kæft. Det er sindssygt. Det ligner sådan en af de der store kakelakker der. Ja, det gør det. Det gør det virkelig. Den er insane. Jeg synes jo ikke engang, at det er pænt, vil jeg så sige. Nej, det synes jeg heller ikke. Altså, jeg kan faktisk godt lide, at det ringer meget low-key. Ja, jeg har været inde på Temo og sådan. Kig. Det er forståeligt. Den er også god, det skulle jeg overveje. Fuck. Det var en joke derude. Det går mig. Jamen, ej, det er måske et meget personligt spørgsmål at stille på podcasten, men har det fået jer til at tænke sådan lidt, det kunne godt være, der skulle ske et eller andet? Altså, ikke fordi sådan din forlovelse har gjort det. Nej, det vil jeg sige. Med al respekt. Ja. Med al respekt. Jeg har ikke det på. Nej, du har ikke det på. Men efter de så Ronaldo. Okay, the goat gør det. Sgu noget over det der. Skal man ikke sove på? Nej, jeg kan jo huske, vi snakker om det for et par måneder siden, omkring det der, og altså, for mig selvfølgelig er jeg jo ret sikker på, at det er jo Laura, jeg skal være sammen med resten af livet. Men jeg tror for mig, jeg vil rigtig gerne ned på knæ, når jeg også sådan føler, at jeg havde svært ved at forklare det der, men det der med, at man føler, at man skal være værdig nok til, at sådan, eller jeg føler, at det er meget ansvar, at hun låser sig til mig, hvis det giver mening. Sådan, så jeg vil gerne føle mig sikker på, at hun låser sig med en rigtig mand. Og den værdi vil jeg gerne føle, jeg har inde i først. Damn. Det er ret cute, faktisk. Så skal hun bare begynde at teste dig. Hun skal sende sådan en masse modeller forbi, se hvordan du håndterer det, alt sådan noget der. Loyalty når du er ude i byen, så sender hun lige en masse piger hen og se, noter, okay, afviser det 2 sekunder, bum, okay. Det var så ikke utroskab, jeg snakkede om. men fair, det er jo selvfølgelig også. Der er en del af testen, vil jeg sige. Det er, altså selvfølgelig, man skal loyalitet. Og så er der en masse andre ting. Ja, så er der bare sådan det der med ansvar omkring livet, og så det der med også at føle på den lange sigt, det der med, at altså, man er den rigtige far til hendes børn, vores børn, whatever. Det kan jeg faktisk virkelig godt følge dig i. Så du ved, når jeg sådan føler, det er ikke fordi, jeg føler, at jeg er totalt værdiløs nu, men du ved, når jeg føler sådan, at jeg er sådan 100% sådan, okay, nu er jeg klar, nu sådan, så tror jeg, at det bare sådan kommer helt naturligt. Og det kan komme i morgen, det kan være, at det allerede kommer, det kan være, at det allerede er planlagt, det kan være, at det sker om 5 år, det kan være, at det sker om 10 år. Okay. Jeg har sagt til Laura, det kommer, når hun mindst venter det. Damn. Ej, søvnløsen. Jeg tror, hun forventer det meget lidt lige nu, hvor hun er i Malaga. Ja. Så hvis du tog til Malaga... Hvis jeg tog til Malaga, det var good shout. Rigtig good shout der. Så, det har været ret koldt. Den er ikke lige gennemtænkt, goddammit. No pressure. Hun må lige til at få endnu en venindeferie på et eller andet tidspunkt. Men jeg vil faktisk sige, at det kan virkelig godt følge dig i, det du nævner. Fordi jeg har også vidst i lang tid, at det skulle være Helena, og jeg var tydeligvis klar på det. Altså, jeg bestilte Villa ringen tilbage. Jeg fik en ordrebekræftelse den 2. april. Så jeg har jo haft ringen liggende i 4 måneder. Ja. Men faktisk, på dagen kan jeg huske, hvor vi skal til det. Ikke fordi jeg får sådan kolde fødder, men jeg bliver faktisk usikker på mig selv også. Lidt som du siger, det der med, at jeg står og tænker, vil jeg virkelig have, at hun skal binde sig til en? Fordi så begynder jeg jo at tænke på alle mine ting, men er jeg overhovedet klar til at blive far, eller jamen, jeg har ikke engang fået en uddannelse endnu, kan jeg overhovedet forsørge familien og sådan noget der? Du kunne godt være typen, der gik på knæ og sagde, vil du gifte dig med mig? Altså hvis du har lyst, selvfølgelig, du behøver sig. Jeg kan godt forstå, hvis du ikke er helt det. Ærligt, det er ikke engang løgn. Nej, okay. Det er ikke engang løgn. Men det er virkelig den der tvivl, jeg sådan får, altså ikke på vores forhold, men på mig selv. Ja, som du siger med, at er man god nok et eller andet sted sådan, til, at hun, som du siger, også kan være sammen med en selv. Jeg tror også, det er fordi, man jo op i hovedet, og det tror jeg jo aldrig nogensinde kommer til at gå væk, så det er ikke fordi, jeg sådan skal have et sådan komplet punktum før, at jeg frier til Laura. Ja. Men man kommer jo altid til at op i hovedet at have nogle ting, man har sådan, altså mangler at udvikle sig selv på. Præcis. Og det er nok de tanker, der sådan helt naturligt kommer sådan, okay, er jeg klar til at være så ansvarlig, at jeg låser mig til en anden person, når jeg ikke engang føler, at jeg har fikset mig selv sådan helt endnu. Jeg forstår det virkelig. Men det tror jeg aldrig, der er nogen, der kommer til. Om du så bliver 30, 40, 50, whatever. Never. Man bliver aldrig færdig med at udvikle. Det er jo så det, man også skal acceptere. Ja. Men jeg vil godt følge den i hvert fald. Jeg synes, det er en god øjelse at have jo. Det er sundt også kigge indad. Så. Ja. Men nu følger jeg i hvert fald, for mig personligt var det sådan, det skulle være nu. Ja. Det var oplagt at gøre nu. Og så må vi se, hvornår det bliver brylluppet. Men jeg satser på, at det bliver under begge. Og Isa, det vil jeg sige. Okay. Ja. Okay. Så kan vi ikke få sådan en 1013 og sådan, hvem bliver gift først? Jamen, jeg tror, når du siger under begge, så mener du under den tid, der er ikke før. Nej, okay. Men jeg tænker, det bliver før. Altså sådan, ikke datomæssigt, men du bliver mindre end 5 år. Ja, præcis. 100%. Så du tror stadig, at begge bliver gift før Kraus?
Jeg ved det faktisk. Jeg aner ikke, hvad begges tanker er. Nej, det ved jeg heller ikke. Det er heller ikke, fordi vi behøver at dele omkring det. Så det er rent gætteri, vil jeg også lige sige. Hvis det bare kæmpe plot twist. Hans fødselsdag, det er virkelig noget bryllup. Jamen nej, fordi det er jo det, alle siger. Og han har jo anerkendt, hvad fuck snakker jeg om det? Jeg ved godt, at det er det, alle tror. Så derfor kommer det jo ikke til at ske. Fordi det er åbenbart en ting, man gør. Du holder en fødselsdag, så er det bare et surprise bryllup eller barnedåb eller sådan noget. Det er der mange, der gør. Ja. What? Det og det var det, alle troede, han gjorde, så han er sådan lidt, fuck ja. Wow, det vidste jeg faktisk ikke rigtigt, man gjorde. Altså, jeg kommer til at være fuck it, bro. Der skal stå kæmpe stor med skrift. Bryllup. Kan ikke være i tvivl. Folk, de skal vide det. Det er bryllup med en surprise fødselsdag for dig selv. Jeg føler, at det er tactical dump at skrive, at det, altså, man ikke er bryllup. Fordi jeg føler, når det er bryllup, så automatisk så kommer folk med større gaver. Ja, det er rigtigt. Ja. Men det kommer jo an på, hvad du har af forventninger til det. Fordi hvis du bare har tænkt, at der skal være sådan en lille hygge. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Så men hvis du har planer om en stor fejring, hvor folk skal komme med gaver, ja, selvfølgelig. Ja. Så skal du da bare sige, for helvede, giv mig penge, mand. det må være den største lifehack, det der med bare ønske kontanter. Jeg kom til at tænke på noget i forhold til det der, du sagde med, at det var sådan akavet, der var mange mennesker rundt omkring, og folk, de ville komme til at klappe. Jeg kom til at tænke på en syg sådan incident, der skete, da vi var på ferie nede i Grækenland. Så det andet par, vi var på ferie med, så for sjov, mens vi står og tager billeder sådan nede på stranden, der gør han det som en joke, jo. Men vi kan jo se bag os, at ud til stranden, der er der jo 4 restauranter, eller. Så der var en eller anden kvinde, der begynder sådan at være sådan... Og man kan bare høre, at de alle andre, de begynder at grine, og han går bare lige sådan... Han gik kun lige sådan halvt ned, og så kan han op igen. Og det var fedt, at man begyndte at binde sine sko, eller? Ja, og man kan bare se flere mennesker om bag, der var sådan... Og hun var bare sådan, fuck, det er pinligt. Og vi var sådan, fuck, det er forfærdeligt. Jeg vil have det. Fuck, jeg vil have det, mand. Men det er sygt, hvor hurtigt folk, de sådan opdager ting. Ja, det er det. Folk er bare klar, mand. Ja, så det var bare lige... En lille sjov oplevelse. Ja. Nå, jamen, fair cross. Ja, tillykke. Glæder mig til bryllup, cross. Hvad er planerne med navnefordeling og så videre? Mister du noget? Du kan ikke miste krav, for så ryger cross. Ej, det er også det, vil jeg sige. Den har jeg sagt, den er patent på. Det er ret lid. Men altså, det er faktisk sjovt, for den snak har vi haft, fordi jeg har ikke sådan den store... Sådan, de store krav til det. Jeg har ikke nogen krav til, at hun skal tage mit efternavn, og jeg har ikke nogen krav til, at jeg skal tage hendes eller sådan noget i den stil. Jeg tror i hvert fald, jeg tror, vi kigger på det sådan, at vi har ikke rigtig noget behov for, at vi tager hinandens navn. Det er mere sådan, når vi får børn selvfølgelig. Så skal det være en blanding af, at så får de hendes efternavn, og så får de krav eller sådan noget for mig, eller et eller andet i den stil. Og igen, det er lidt der, hvor du lavede rookie mistake. Fordi jeg fandt jo en, der faktisk også hedder Jensen, ligesom mig. Ja, det kan ikke gå galt. Det er fandme smart. Nå, hun hedder Jensen til efternavn. Det er fandme smart. Men vi ved jo så bare, vores problem er jo, vi ved jo ikke, hvilken Jensen vi skal tage. Det kan jeg godt se. Altså sådan, skal det være mit Jensen, skal det være hendes Jensen, så det skal vi lige sådan diskutere. Jeg forstår godt. Ja. Hun kan tage MG så kan du få hendes Jensen. Ja. Det lyder koldt. Matt Jensen. Jeg bare bruge dem begge to. Shit, man. Double the trouble, bitch. 200 IQ. Ja. Ej, jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg tror faktisk oprigtigt ikke, der kommer til at ske nogen forskel. Okay. På vores navn. Jeg har ikke noget behov for det, hun har ikke noget behov for det. Så hvorfor gør det? Ja, fair nok. Fair enough. Er der så sådan... Nu når man sådan er blevet forlovet, er der så sådan andre fremtidstanker, der er gået i gang i forhold til sådan hus, eller whatever? Eller er det sådan meget, vi skal lige uddanne os, og så... Jeg vil sige, det er meget sådan, lad os se, om vi ender med i en Mørns-situation, ikke at få job sådan år efter vi er uddannet, eller sådan noget. Sorry, Mørns. Damn! Sorry. Altså, wow. Den er ikke engang færdiguddannet. Nej, heldigvis ikke, fordi det kan være, det hjælper ham. Mørns, jeg ved, du kan få et job, okay? Jeg tror på dig. Mørns. Det er så mig, der næsten aldrig har haft et job, så bro, du kan faktisk ikke lytte til mig overhovedet. Tak, bro. Ej, det er med det der med, bro, hvis vi går igennem vores uddannelse, og vi så går et år og vi ikke får et job, så tror jeg godt, vi kan pakke det der. Men er du ikke en branche, hvor det fysisk er umuligt? Man skal aldrig sige aldrig. Okay. Men jeg... Men det er nemmere at få i din branche end Mørns branche, right? Ja, det er det. Ja. Jeg vil sige, hvis jeg var i din branche, så havde jeg stadig været uden job. Bro, hvad fuck? Ikke det der nu. Not gonna lie, det tror jeg. Jeg har været this lonely ass over hjørnet, der sidder Mr. Pick Me derovre, med. Ja, hvad kan jeg sige? Jeg kan bare ikke få noget. Der er ikke nogen, der vil have mig. Du giver mig ret? Ja, jeg giver ret. Ja. Du har aldrig nogensinde fundet et job. Der er ikke nogen, der vil have dig, Mørns, faktisk. Jeg prøvede at trække Pick Me Boy-kortet, men jeg udnyttede det bare. Ja, man skal skyde ned. Endnu mere nu. Jeg har aldrig set nogen drive en Discord så godt som dig, Mørns. Let's fucking go. Bro, du bliver fuldtids Discord. Kom on. Nej, det går ikke. Kom on. Jeg ved ikke hvorfor, men det giver mig bare sådan gammel sådan South Park character vibes. Jeg tænker med det samme på Minecraft hoodie-agtigt sådan. Folk der har den der lynlås Minecraft hoodie. Ja. Så sidder man der med. Du må ikke hate på den, man. Nej. Fair nok.
fair nok. Ja. Så hus, det, hvis jeg får job lige snart, jeg er færdiguddannet, så kan vi da snakke om det i hvert fald. Men den tager vi til den tid. Vi har ikke rigtig travlt, for at være helt ærlig. Det er jo fair. Ja. Jamen, congratulations, Kraus. Tak skal jeg. Congratulations. Mange tak. Men hvis vi skal videre til den største ting, der er sket i ugen, så har vi jo været ude og filme fodboldvideo. Let's go. Jeg tænker også, det bliver thumbnail af titlen. Ja, det tænker jeg også. Altså, vi skal bare have Mads Fransen i Vi filmede med Mads Fransen. Wow. Ja. Men, lige hurtigt. Da I skulle sådan redo, du ved, de der billeder der, som hun sagde sådan. Lavede Helena den her? Eller var det den her? Jeg kan faktisk ikke huske, hvad hun gjorde, fordi jeg tror bare, jeg synes, det var så akavet, at jeg skulle gøre det igen. At jeg var sådan lidt, ærligt bare, lad os få det overstået. Jeg lavede kig væk, Finten. Det var fedt, hvis du bare lavede den der Ashley Cole, hvor du stiller dig helt ude i siden, og hun står bare inde i midten og shiner. Hvad foregår der? Ja. Og ligesom Will Smith på Red Carpet, hvor han bare står sådan med armene ude. Den har været god. Ja. Den har faktisk været god. Jeg gør det lige næste gang. Ja. Der var faktisk... Vi overvejede også, at man bare skulle have Cole Palmer bagefter sådan... Hun sagde ja, iskold. Ja. Wow. Men dog ikke. Jeg vil sige, den skriger ikke Aura, bare stå sådan der. det gør den ikke. Jeg kan godt lide ideen. Ja. Tanken den er der. Nice. Du kan godt være typen, der tyssede eller sådan noget. Sådan, alle sagde, jeg ikke kunne, men lidt Mourinho-agtigt. Lige hurtigt. Jeg ved ikke, om jeg har set ham der på Insta eller TikTok, eller hvad fuck han er. Ham der laver UK versions af en forlovelse, eller af et frieri. Så med accent eller hvad? Ja, med accent og alt muligt sådan, altså, og det er bare, altså, han gør det til en anden mand. Det er sådan en ægte sketch. Sådan. Og det var fucking sjovt, så siger han sådan, så siger han bare sådan, you wanna marry me, fam? Eller et eller andet sådan. Okay. Det er sådan totalt. Rigtig roadman. Det kan jeg godt lide. Det er fucking sjovt. Det er fedt twist. Klassiske jokes på engelsk accent. Hvis det kommer til TikTok, så er der en ged, det er Mads Fransen. Det er der. Kommer lidt... Har vi optaget en fodboldvideo? Selvom jeg faktisk så lige, at han har lavet en eller anden TikTok om en eller anden sketch, og det var faktisk en fed nok idé, det var slet ikke det. Men så var folk sådan, topkomment, det var bare sådan, bro behøver ikke post hver dag, det sådan, bro prøver at holde upload i gang. Så man er bare begyndt at sådan, han har råd på hate trainen. Og lige og det er jo en del af det. Ja. Man skal på hate trainet. Ja, vi var nede op til fodboldvideo, Jacob, til din kanal, men det kan du jo så. Tell me about it, selvom jeg var der. Du var der faktisk. Og Mørns var der også. Jeg var der ikke. Du var der ikke. Du havde travlt med andre ting. Jeg synes, jeg tager på ferie i stedet for. Så jeg tænkte, okay, jeg skal finde en anden Chelsea-fan, der er rigtig dårlig til fodbold. Så jeg skrev til Mads Fransen. Hold op. Umuligt. Please, han var dårligere i det mindste. Jeg tror... Ja. Jeg tror faktisk, altså, hvis han er med i flere fodboldvideoer, så er der potentiale for, at han er bedre end dig, Kraus. Ja, det tror jeg også. Han er svært at blive klog på. Ja, det er Jeg glæder mig lidt, jeg glæder mig lidt til at se, jeg har lige fået den endelige video, til at se, hvad fuck det er, han egentlig siger. Fordi alle er jo mic'd up. Ja. Og vi er så delt op i 2v2 og så videre. Og jeg kan bare huske på et eller andet tidspunkt, så går han bare op til kameraet og siger hej, eller andet, så siger han bare chat. Og så sådan, shit, fuck den her hjerne, den er kogt. Fuck sake. Altså, en YouTube-video også i chat. Det... Men Kraus, vi mangler dit skolespark. Så der er du bedre end ham. Det tænker jeg også. Ja. Du bringer lige noget andet. Altid garant for, at folk gør en god skole. Ja, en god skole kommer man godt bruge. Men jeg har jo så ikke set det endelige produkt endnu, fordi alt gik bare fucking galt, da vi kom derned. Der var ikke noget, der ikke kunne gå galt. Og det er jo derfor, jeg hader fodboldvideoer, selvom jeg elsker fodboldvideoer. Ja. Fordi vi optager jo sjældent, men når vi gør, så er der altid et eller andet, der går galt. Ja, det var mega fedt at stå en halvanden time og finde på at gå i gang. Altså, fordi vi kommer derned, så kameraet, der er ikke strøm på. Det er bare gået fra 100 til 20%. Fedt. Så har vi taget sådan en batteri med, der skal kunne lade kameraet. Det går fra 53 til 0% på 1 sekund. Du har et backup-batteri. Der var aldrig strøm på til at starte med. GG. Så stativet, hvor kameraet skal sidde på, der mangler et hoved, som man skulle connect på kameraet. Så vi kunne ikke få kameraet på stativet. My god. Så endte med at have planlagt 3 kameraer, endte så på 2 med det dårlige kamera. Ja, det var så pretty much det. Ja, så det var lidt uheldigt, men... Altså, jeg stod opredt til efter en time og var ret overbevist om, vi kommer ikke i gang. Ja. Men jeg føler også, det havde været sådan lidt altså sådan, jeg var glad nok for, at du bare var sådan lidt, okay, så må vi gå ned på kvaliteten, og så må vi bare... Ja, altså, vi ender med at have et kamerastativ, der står lidt lavere, end jeg havde håbet på, med lidt dårlig kvalitet. Ja. Men jeg tror, videoen blev okay. Jeg tror virkelig, det var carry at have et second camera, som Mørns, han gik rundt med. Den der DJI. Den kan lidt. Jeg hater på DJI normalt, men jeg tror faktisk, du kuggede med den. Jeg vil gerne pick up Mørns. Et er selvfølgelig, at du stod og prøvede at hjælpe JK med alt det, der skete til at starte med. Men nummer 2, jeg synes faktisk, du prøvede at være sådan lidt seriøs, eller var sådan lidt ansvarlig omkring. Der var på et tidspunkt, der sådan, Mads Fransen og jeg, vi står sådan relativt dårligt sted i forhold til, hvor I skulle sparke, og Mørns var sådan,
fucking back off. Stil jer nu herovre. Sådan en rigtig sådan production vibe. Jamen, det var sådan, dengang vi stod og satte det op, og vi kiggede på alle kameraer, vi kiggede vinkel af begge to, og hvordan det så ud, og var tippet det, fordi der stativ åbenbart fucking skævt. Det fandt vi ud af podcasten i går. Og ja, jeg tror også, det måske var lidt skævt i videoen. Men der kan også ud, hvor vi går rundt, og vi tester... hvordan du skal gøre, hvor du skal gå hen. Sådan det der med at være en del af en produktion, det var sygt sjovt, fandme også stressende. Jeg kunne også mærke, du var godt ned ind i det, for så skal jeg optage den der reklamedel, og Møn står og siger, han sviner mig bare til. Altså, fordi at jeg er sådan, fuck, jeg synes det er svært, og Møn sådan, vi skal have den one take, og jeg er sådan, okay, du er locked in. Og hvad tog det, sådan 5 forsøg, eller sådan noget? Altså, og så hver gang jeg fuckede op, sådan, okay, vi kører igen. Så sådan, shit, bro, den uddannelse der, den har gjort noget ved dig. Jamen, jeg kan sige, det er mit nye job. Vi skal bare ud og lave flere fodboldvideoer, hvor Møns er production, men du betaler i fodboldvideoerne, og så er det det er fint. Jeg skal have flere sponsorer, hvis vi skal køre på sådan et budget igen i hvert fald. Men nej, jeg synes, det var stressende, også fordi det kunne være fedt bare. Jeg havde jo også skrevet til Jonas, som arbejder for Nomi og Loke, for han har jo sjovt nok fulgt os i lang tid, og vidste, at han ser jo selvfølgelig fodbold, så han vil forstå fodboldgamet, og kunne være basically bare ansvarlig. Du har et kamera, du sætter det op, jeg skal bare møde op og ikke gøre noget, for så kan man ikke stresse med det. Men det er åbenbart, de vokser ikke rigtig på træerne, dem der. Han kunne ikke, han var kontraktligt bundet, så jeg skulle selv stå for det. Og jeg synes stadig, det endte okay. Det havde bare været fedt, hvis vi bare kunne møde op, og det hele spillede. Men måske næste gang. Jeg vil sige, jeg var jo i København og filmede Søndergaard på et tidspunkt, og der havde jeg jo hyret Benja til det. Begges ven, som har været på stream, til folk, der ikke ved det. Og det var virkelig sådan fucking luksus, fordi han havde jo også udstyret. Ja, det er det. Så jeg dukkede vildt bare op i København. Bang! Har mikrofon her, har mikrofon. Jeg sætter det her kamera op her, Matt. Så sætter den her op herovre med den her lins, der kommer til at gøre det her, bla bla bla, alt muligt fisk der. Det var en fed følelse, netop. Det var også fordi, at jeg fucker big time op i anden udfordring. Ikke big time, men jeg panorerer basically kameraet fuldstændig forkert. Okay. Så det er, når vi skal sparke vores frispark, der kan man ikke se vores tilløb. Men man kan se hele den anden side af skærmen. Men det er fordi, at den peger den vej, og jeg skal have kameraet til at pege den vej. Så man kan stadig se målet. Man kan stadig se, når vi skyder. Men man kan ikke se vores tilløb. Man kan bare se vores mate, der bare står og kigger på os. Så der skulle lige have været fra venstre til højre, så havde det fikset det. Og så har det også været fedt, fordi jeg glemmer for eksempel at præsentere Challenge 2, der skulle lige lave voiceover i går og sådan noget. Det havde været fedt at se, hvis der er en, der sagde, okay, nu gør vi det her kamera der, I kører, bum, start optag, sync op, bum, Challenge 2, starter, go, bum. Det var sygt stressende, men vi klarede det. Har der fået blod på mere? Nu skal jeg lige se det endelige produkt, inden jeg begynder at planlægge for meget. Men jeg kan ikke godt lave mere, hvis der var lidt mere ro på. Det har aldrig ikke været stressende. Altså det kan jeg også huske fra 22. Er det ikke sommeren 22? Den der varme dag, Opinja, du var der også, Møns. Er det så lang tid siden? Ja, det var det faktisk. Det er sådan 3 år siden. Det var den dag, Vinge, han vandt Tour de France. Ja. Er det 3 år siden? Ja. Og der havde man da kun sat ikke kamera op. Ja, og det var stadig bare et helvede. Jeg tror, der var en eller anden, der aldrig røg ud. Nej, min den røg ud for... Eller hvad? Røg den ikke ud efter mange måneder? Jeg tror ikke, den røg ud. Det var det, der hvor vi skulle aflevere, og den skulle ligge på baglinjen, eller sådan eller andet. Så det var en challenge, eller en anden... Det du tænker på, hvor du kalder mig ud, det er tilbage i 21. Jesus. Det var jeg tror faktisk, det var i Tavlov, vi filmede der. Ja. Så røg min nok bare aldrig ud. Nej, den kom, men det er rigtigt, det var sådan en præcisions-challenge. Ja, det kan jeg også, fordi vi satte kameraet ind på stregen. Eller og hvor man skulle filme ned på stregen, eller sådan noget. Præcis. Ja, det blev aldrig sådan noget. Nej. Men det er bare... det er jo super kaotisk. Man har brug for i hvert fald minimum en. Man har vist 2 fucking til at stå for sådan noget der. Ja. Og der kunne det være fedt, man. Men det skal også lige siges. Det er ikke nemt, når batteriet bare crasher. Nej, det er også det. Det er også fordi det der kamera der, det har bare et batteri, så tænker jeg, okay, fint nok, jeg lader det bare på de der batterier. Og så virker de batterier ikke. Og så havde jeg ikke et backup-batteri, så sådan... Så må det også skrotte det kamera fuldstændig. Ja, så det er jo egentlig bare... Og det skrev jeg også med dig omkring efter, sådan det der med, der skal jo bare mere udstyr til. Ja. Fordi så tror jeg, at det kan være relativt nemt. Ja, der skal en succesoplevelse til, hvor alle spiller sådan, okay, det er det, vi gør, og så copy-paster vi det. Fordi lige nu, vi kan ikke copy-paste, hvad der skete sidst i hvert fald. For det var bare, igen, det var ikke så godt. Nej. Men det er jo sygt luksus, hvis man bare netop havde de der 2-3 ekstra batterier, eller andet, og så bare kunne plukke det ind og plukke ud og ind. Og så det største problem kraftedeme, at det er jo altid at finde folk. Altså igen, jeg har jo aldrig snakket med Mads Fransen før. Men jeg synes bare, han virkede content, og Kraus var sjovt nok sydpå, så han fik den. Jamen, jeg føler, altså sådan,
Jeg tror også, det handler om bare det der med at sådan prøve det, fordi det endte jo med at være fint med Mads Fransen. Altså nu har jeg ikke set videoen, men altså ham og jeg synes selv, vi fik lavet noget godt content derude. Jeg synes også, han virkede også bare til at nemlig at vibe godt med det, og altså sådan, jeg kan heller ikke sige for meget, men der er, altså, jo, okay, jeg kan godt sige det sådan her. Der er perioder, hvor han er sådan, mig og Matt de bedste vinder, og så er der på et tidspunkt, hvor han bare turner på dig fuldstændig. Ja, det er den største hater. Ja, okay, det var god content. Nej, så jeg glæder mig også til at se, hvordan det selvfølgelig ser ud, men også hvordan det bliver taget imod, om det er noget, folk vil se mere af. Nu var det så bare en sponsoreret video, og der kommer et budget, og det er jo ikke en standard, man skal måle ud fra, for det kunne også være fedt bare til ud og få gå rundt og gøre noget, og folk stadigvæk vil se det, hvor det ikke er, så Mika Hus og Morten, 500.000 kroner, fordi det kan vi ikke. Det kan man ikke lige følge med. Men det var ligesom, da 9000 Håb var med, for eksempel. Det der med at have en, der har set en, eller har fulgt med, så han forstår viben, og han forstår jokesene, og sådan, bare følger med i, hvad der egentlig sker. Altså, han snakkede rigtig meget FIFA-termer, kan jeg huske. God. Altså, det var et eller andet, der var... Jeg tror, jeg kan ikke huske, om han sagde, at du var blevet nerfed, eller noget. Ja, det var sådan noget, et eller andet. Vi snakker i hvert fald om noget patch og noget nerf, og sådan lidt af hvert. Så... Jo, jeg synes, det var grineren, og det har også givet mig blod på tænder. Altså, jeg kan sige, så sent som i går, der lå jeg jo og kiggede på nogle fodbold-content creators, for ligesom at finde ud af, hvordan kan man dreje og vende deres content, de laver i udlandet, fordi det er klart, deres er jo ret urealistisk at lave budgetmæssigt, men hvordan kan man dreje og vende det til, at det bliver venligt nok til, at vi kunne lave det. Så jeg gad sygt godt at lave det, og jeg skrev også til dig, altså jeg er klar på at investere i det, om vi så skal have mere udstyr eller et eller andet, for at vi bare får den der fede oplevelse derude. Ja. Og hvis man så netop lader det lidt oftere, så tror jeg også, det nok skal betale sig hjem. I sidste ende, sådan, så kan det godt være, at man måske får profit på videoer, men til gengæld så får man en helvedes masse eksponering, ved man, det med fodboldvideoer. Og så er det bare det der, det er netop det der med at finde idéerne. Fordi jeg føler ikke, at man i The Big 2025 bare kan lave en crossbar. Det kan du ikke. Nej. Du møder ikke op at lave en crossbar. Der skal være noget på spil, og der skal være en præmie, for eksempel. For folk, crossbar challenge, men hver gang du rammer sådan, så er det 10.000 kroner eller Okay. Præcis, fordi altså sådan som Søndergaard-videoen, jeg lavede jo, altså sådan, selve formatet er jo meget basalt, og folk vil nok ikke have set det, hvis det var, fordi han jo bare skyder på mig på lidt forskellige måder. Men det var jo netop det der med, at hver gang han scorede på mig, så fik han 100 kroner. Der ligesom gjorde forskellen. Jeg synes stadig, noget af det sjoveste, det ved jeg, du har snakket om før, JK, det er den der, hvor man laver drunk versus sober. Ja, den vil jeg gerne. Ja, same. Jeg gad også godt enten deltage, eller selv lave sådan en video, fordi det kunne være fucking... Nå, altså, man optager den, hvor man bare er ædru. Ja. Og så optager man den igen, hvor man er fuld. Det er reelt. Jeg tror faktisk bare, at du starter ædru, og så bliver du bare mere fuld. Så drikker man mere og mere. Okay, på dem. Og så kan man jo lave et eller andet med, at du måske hold, og så det hold, der taber en challenge, skal tage nogle shots, så kan du langsomt se, det går mere og mere galt. Men det vil også bare være fedt, det der, fordi Christian D, så hiver han jo bare hele UK ind. Ja. Og der er jo ikke lige en dansk Steven Trice, der vil kunne komme ind og være fucking content og så videre. Det var et mirakel, jeg kunne samle 4. Altså, det var det virkelig. Okay, ja. Tror du, der er potentiale for... Nu siger nogen, de lytter ikke til podcasten heldigvis, men tror du, der var potentiale for nogle af de der hold 1-birkene, de vil kunne lave noget content? Hvem siger du? Nogen fra hold 1-birkene, altså ude i fodboldklubben. Altså, mener du med, at de skal være med? Ja, altså, de kan lave noget content på kamera. Ja, det tror jeg. I forhold til sådan en fodboldgruppe, fordi jeg ved jo med garanti i hvert fald, de for eksempel er glade for alkohol. Ja. Det skal man ikke, det skal man ikke være i tvivl om. Nej. Det er i hvert fald noget, jeg har overvejet nogle gange at være sådan lidt, skulle man egentlig hoppe ud i det? Fordi de ved godt, jeg for eksempel laver det, og sådan, jeg snakker godt med dem, og jeg synes, de er fucking grineren, og de vil gerne drikke alkohol igen. Så det er sådan lidt... Ja. Jeg tror også, hvis de ser mulighed for gratis alkohol, så er det så. Ja, præcis. Og jeg tror også bare, det vil være en sjov oplevelse. Det kunne være noget, man skulle prøve på et tidspunkt. Men generelt set, så handler det jo om det der med at finde nogle fodbold. Igen, det vil være nemt, hvis vi boede i København. Det vil være så nemt. Ja, men hvis man tænker over det, ikke, i forhold til sådan fodbold-content mennesker, altså, der er jo en mega oplagt en, vi aldrig nogensinde har lavet collab med, føler jeg i hvert fald, og jeg ved heller ikke, hvor åbne de i hvert fald, men sådan som PL-show. Altså, så snak fodbold, men det er ikke at spille fodbold. Men det kunne sgu da også være røvgrineren. Tror du ikke? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare sådan Jonathan Røhing spiller fodbold. Ja, det er han er en voksen mand med et fuldtidsarbejde. Ja. Jeg ved heller ikke, om han vil være klar på det, men jeg kunne bare forestille mig, at seerne vil være sådan, det er noget helt andet, og se fra en helt anden vinkel. Fordi jeg føler jo netop sådan, Clark og Jonsson og Daniel for den skyld er jo bare nogen. Jeg går amok, hvis Clark kan spille fodbold. Han er alt for flot i forvejen. Ja. Og så snakker han behageligt. Men han er også pay to win. Ja, han er pay to win. Meget big up Tyrkiet og sådan noget der. Hvis han også kan finde ud af at spille fodbold. Han har de der perfekte, lange brune stænger. Ja, og så er han alt for trænet. Ja, det kan han skal ikke være god til fodbold. Lidt for perfekt, men jeg synes bare sådan... Jeg synes, det er lidt sådan potential, vi ikke rigtig har udnyttet. Om det så er at snakke fodbold, eller lave nogle form for fodboldvideoer med dem, sådan...
Ja, der er jeg måske ikke helt. Det er sådan, jeg kan godt lide en fodboldvideo for mig, skal være ren og skær vibes på humorfronten. Okay, ja. Og der viber jeg for some reason bedre med en 18-årig Mads Fransen, end jeg vil gøre med en 34-årig Jonathan Ryggen Larsen, tror jeg. Ja, det er måske ikke så der vil jeg hellere... Altså, nu ved jeg også, at Jon havde også været klar, hvis det ikke var, fordi han var på fucking Smukfest og så videre. Men det var jo også bare fucking last minute decision, det her. Jeg blev spurgt, vil du have en Revolut sponsorvideo? Jeg tænker helt sikkert. De er sådan, okay, hvad tænker du? Jeg tænker, okay, hvad med en fodboldvideo? Og så ender det bare ud i sådan sidste øjeblik, jeg laver et script, de retter det, de sender det tilbage, og så sådan, vi skal have en video næste uge. Og jeg er sådan, okay, fuck. Ja. Fordi jeg så Johnny, han tog bare på ferie. Og så midt i hans vlog, så er han sådan, skud Revolut. Hvor jeg er sådan, fucking fedt. Idealt. Det rater jeg fuldt ud. Knækkoden. Men han ved jo også, hvis han laver noget nu, og det er sådan lidt med, så kommer de tilbage. Fordi det er Johnny. Jeg skal lave noget, der sidder lige i skabet. Ja. Og det var bare lidt svært med det tidspres, man trods alt havde. Men hvis man vidste, okay, der er en fodboldvideo, eller der er 4 fodboldvideoer, eller whatever, den 25. august, så er man ude i god tid, så er man styr på det. Skal nok ikke invitere sønner, så kommer der selvfølgelig afbud. Men hvis man spørger alle mulige andre, altså... Han dukker op til min fodvideo. Come on, der fik han også penge for. Ja, det gør han. Det er rigtigt. De kan bare skulle sige, at man får penge for podcasten. Ja, bro, du har faktisk fået 5.000, hvis du dukker op. Sådan, wow! Jeg er klar i morgen. Jeg har det meget bedre. Ja, det går være. Ej, jeg ved jo, Jon og Drøjer, de var i hvert fald på til at starte med, da jeg spurgte, for jeg pitchede bare en idé, hvor jeg sådan, okay, jeg skal bruge rigtig mange penge, og jeg skal have rigtig mange gæster. Og så fik jeg en uge, så sådan, det går nok ikke. Altså de var i hvert fald på. De to føler også oplagt om, at man skal lave et eller andet på tidspunkt. Jeg har også lavet en fodboldgameshow med dem, men jeg kan godt lave noget fodboldvideo med dem. Ja. Og jeg føler sådan, og så bedøvende. Jeg tror også, de er på. Bedøvende er også mega content. De har faktisk picket os op på podcasten for ikke så lang tid siden. Okay. Så de var sådan, de er også virkelig på grinden, relevant podcast og så videre, og som gode mennesker sagde de, og så videre. Så hvis det er, du vil tale dem ned nu, omvendt og var sådan, nej, jeg synes, de fucking taber. Nej, jeg synes, de var fantastiske mennesker. Ja. Okay, godt nok. Ej, de virker som nogle cool, og de er content, sådan definitionen af sådan content. 100. Du skal bare sætte dem sammen, eller mod hinanden, det er faktisk lige meget. Giv dem en mic på, bro. Ja. Good luck. Og jeg føler sådan lidt, altså det der nederen, at vi er i Odense, og alle er i København. Men sådan en endagstur, hvor man tog over til København, vil jo ikke være slemt, hvis man planlagt den i god nok tid. Nej, men problemet er, derfor, jeg havde jo også en idé om, jeg kunne filme i København, og så kan få alle mulige med. Det vil stresse mig så meget, fordi jeg selv skal stå for det. Ja. Jeg ved ikke, hvor man skal optage i København, og hvor man skal finde alle de der bolde fra. Jeg skrev jo bare til begge. Han, målmanden i videoen, Emil, bor ved siden af formanden i Ryslinge, så han kunne bare skaffe alle de bolde, jeg vil have, en bane, en mur, alt jeg skulle bruge, det var der 5 meter fra klubhuset, og jeg skulle ikke stresse over, undtagen alt det tekniske, noget som helst, i forhold til, hvis jeg skulle tage til København med, okay, jeg kan lige have 2 bolde i den ene rygsæk, men jeg skal have en hel rygsæk med udstyr, jeg skal også have 4 stativer over nakken, det bliver bare lidt kaos. Jeg tog alt med i sådan, eller noget, min fodbold og så videre med i bilen, men for mit problem var også, da jeg kom over i København, det var parkering. Jamen, ja. Det også. Ja. Så det skulle man jo også betale for. Men vi optog, hvor fanden optog vi henne? Det kan folk jo så sikkert se på min video med sønner. Men det var virkelig sådan, der var sådan 8 kunstgræsbaner nærmest. Ja. Okay. Så der var jeg også sådan, der burde der jo være plads. Ja. Så jo, det er det der med at finde stedet, og det der med at føle. Jeg føler også det der med, at man ikke føler, at man er helt hjemme. På en eller anden måde, sådan, så føler man også sådan, okay, man er langt væk fra... Så snart jeg er over den bro, så føler jeg mig bare på udebane. Ja, sådan er det virkelig. Især hvis man er inde i sådan, centrum København, sådan, det er som om, at man er i udlandet. Ja, altså, lidt. Ja, det er vigtigt. Ja. Det føler jeg også, det er rigtigt. Men det er bare ikke sådan, det er også bare sådan, kan du lige, Jon, kan du lige komme til Ryslinge? Bro, så er han sådan, hvor fuck ligger det? Jeg gider du snakke ordentligt. Ikke så på det. Nej, så... Det havde været fedt, hvis der var mere Odense lokation og folk, man kunne få med, som selvfølgelig også havde et brand, for det var også fedt, man vil også gerne sælge produkter og så videre. Ja, 100. Så godt som muligt, så det må vi se med tiden. Det kan være, hvis der er folk, der ser, okay, det klarer sig godt, de har det sjovt, de joiner. Selvfølgelig. Jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvordan det sådan bliver taget imod. Ja. Og så synes jeg helt sikkert, at vi skal se, altså ikke love noget til seerne derude, men måske kigge det, så man lige kan nå det inden noget vinteragtigt, eller et eller andet lige ja, det gad jeg godt. Lige op til sådan... Jeg siger det bare, skolen er klar. Skolen er klar. Skolen er meget klar til kirk. Ja, tak. Okay.
Det vil ikke gøre Cross, jeg kan mærke det. Og produceren er også klar. Ja, bro. Ja. Men du skal have et headset, så sådan, du kan kommunikere. Ja. Jeg ved ikke, hvad du skal kommunikere med. Bare med mig selv. Du skal bare have et headset. Ja. Bare til sådan mit Logitech, så på mikrofonen på, bare lad som om du snakker til. Ja, og vi skal ikke sådan anerkende eller gøre grin med det, så hvis vi får sådan random gæster med, så er de sådan, hvad fuck har ham der? Han mødte bare op i han er der bare. Nice. Ja. Men altså det der med at tage ud og optage nogle andre typer videoer, i stedet for bare sidde derhjemme, det er jo så fedt. Det er en game changer. Ja. Det var jo også det begge, han sagde var det fedeste. Det var, at han bare kunne få lov at komme ud af huset. Altså sådan, og det gælder både sidste år og så videre. Det er jo bare fedt at kan komme ud. Ja, det er et større projekt selvfølgelig. Nu skal jeg jo personligt ikke selv redigere, men jeg ved også, at jeg mister også en del. Nu er det selvfølgelig sponsoreret, så det er lige meget. Men i forhold til den tid, Niller har brugt på videoen, så har jeg skrottet en del videoer, jeg havde planlagt at lave den her uge. Ja. Bare så han kunne have fokus på den der. Selvfølgelig. Men jeg tror i sidste ende, man skal også kan lave noget, man trods alt har det sjovt med. Og fodboldvideo, det er fandme sjovt. Ja. Det er det. Enig. Ja. Boom. Wrapped up. Ellers så... Jamen, jeg har faktisk ikke så meget andet på programmet. Jeg ved ikke, om jeg har lavet sådan noget mega spændende i ugen, I ellers vil inde på. Jeg tænkte faktisk lige, at jeg vil nævne, måske ting, du skulle gøre sådan lidt tidligere i podcasten, men jeg glemte det faktisk helt. Men for en god ordens skyld, folk der lytter med, også følger med i fodboldpodcasten, så kan vi jo lige nævne, det var efterspurgt på vores podcast, fodboldpodcast den her uge. Ja. En FPL-liga og en, Fixtures. Fixture Liga. Ja, inde på PL-showet. Så hvad er status, hvordan? Vi har lavet en, i hvert fald, Fixtures Liga på PL-showet. Ja. Koden er MKJ. Link i beskrivelsen. MKJ er koden stort. Det ved jeg ikke. Det må folk simpelthen finde ud af. Hvis man vil join, så prøver man sig frem med 2 forskellige. Ja, lige præcis. Jeg tror, det er stort. Og FPL Liga også... FPL har været nede i snart 24 timer. Ja, og jeg er i fucking krise. Okay, det er faktisk... Fordi jeg ændrer mit hold cirka 3 gange om dagen. Holy fuck. Same. Så jeg får abstinenser over, at jeg ikke kender det. Jeg er ikke sikker på, har jeg Palmer? Lige nu har jeg ikke Palmer. Det er fucking Palmer, der er skyld i, jeg har stress lige nu. Jesus, jeg har ikke engang lavet sådan mit første sådan draft omkring det. Jeg har ikke engang været derinde. Bro, jeg har kukket. Nej, du har overhovedet ikke. Jeg så det. Nej, jeg så det der billede der. Det vil jeg sige. Der er min fornemmelse. Altså, bro, han går efter sidstpladsen igen. Jeg har kukket. Okay. Just wait. Sådan, I har sådan Salah og Palmer. Jeg har bare Haaland. Jeg elsker, at der ingen, der lå mærke til, at jeg sagde, at du vil få sidstpladsen igen. Det er godt. Right. Bro, hvornår laver du den her challenge? Ja. Jeg ved det faktisk ikke. Altså, jeg skal nok lave den. Jeg ved det godt. Og det bliver også snart. Jeg skal lige tage mig sammen. Bro, det er en fucking hel dag, jeg skal være på manden. Og jeg ved ikke engang, fordi jeg sidder og tænker ind i hovedet sådan, at jeg kan bare spise fucking 100 cheeseburgers, men det kan man jo ikke. Nej, det kan man ikke. Du bliver mæt efter 4. Ja, det er lidt lort. Og så bliver det hårdt efter. Men jeg siger, jeg skrev om det i gruppen, men I skrev det, mens jeg var ferie, så jeg har simpelthen ikke fulgt med. Men laver I det igen med en challenge? Jeg tror, der er en præmie, men vi har ikke rigtig sådan en aftale straf. Nej. Okay. Nej. Fair. Jeg ved ikke, hvad straffen skulle være, om det sådan skulle nå nye højder. Jeg tror også lige, jeg skal lave min straf. Jeg siger, det er sådan, at du skal gøre det 2 år i streg, Matt, så det er fint nok. Ja. Bro, hvis du taber til Bimse første gang, han spiller. Ja, så er det... Oh my god. Time to learn Chinese, buddy. Holy shit. Get out of here. Ja. Nå, så er det jo i hvert fald blevet sagt. Ja, og vi kommer til at opdatere nok på Instagram også, når det lige er styr på det hele. Ja, der skal nok komme, når FPL er op igen, så skal jeg nok få lavet en liga. Det er det. Come on. Jeg vil også sige, jeg har jo faktisk, apropos sådan investere i udstyr og så videre, jeg har faktisk investeret i udstyret derhjemme, fordi at jeg på fredag laver lidt reklame for mig selv, det var ikke nok. Jeg skal lave en 24 timer stream. Yes, sir. For første gang i 2 år. Jeg lavede den på Kik sidste gang. Ja. Og det var noget af et fucking mareridt for mig. Altså, det var fucking sjovt at lave, men hold kæft, hvor var jeg død. Så jeg er lidt skræmt for den. Min plan er, at jeg starter fredag 20:30 om aftenen, halv time før Premier League starter, laver watchlong på den, og så kører vi den hen til 20:30 lørdag aften, fordi så når den er færdig, så er min døgnrytme ikke fucket over. Til gengæld så dagen inden, så skal jeg jo så fuck den over, fordi jeg kan ikke holde hele fredag dag og være vågen der. Ja. Så jeg har tænkt mig at holde mig vågen om natten, og så bare sove hele dagen ud, og så vågne om aftenen, når stream skal starte. Okay. Og til den stream, der har jeg fået købt en ny mix. Jeg har fået sat IL-streaming op. Så hvis man har lyst til at gå i køkkenet, eller sidde i stuen og se fodbold eller noget, så kan jeg gøre det nu. Pisse lækkert. Jeg også tog ud og fucking... Jeg overvejede faktisk lidt at lave en IL-stream på et tidspunkt, hvor man tog ud og spille fodboldgolf. Ja. Det kunne være sjovt. Det synes jeg sådan kunne være meget sådan, sådan meget simpelt, men meget sjovt også, fordi det er en grej sådan stream highlight video, jo. Ja. Lige at kunne lave sådan
Så det glæder jeg mig til. Og jeg ved, at Mørns han kommer til at dukke op på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke lige, hvornår. Jamen, men, jeg dukkede op sidste år. Eller, det gjorde du, bro. Og det vil det var forrige år. Ja, forrige år, ja. Det vil jeg bække op for. Sådan klokken 9 om morgenen. Ja. 9 om morgenen? 9 eller 10 om morgenen. Jeg strugglede derhjemme. Ja. Og så var Mørnsen om han skulle, eller jeg sagde bare til dig sådan, bro, jeg giver transport, hvis du kommer, eller du er i Kolding på det tidspunkt, jo. Og så kom Mørns der klokken 10 om morgenen, og jeg havde 2 eller 3 timer igen. Ja, det tror jeg. Og så sad vi og spillede Wii Sport på stream. Sidste par timer. Selvom det ikke virkede. Ja, det var kun én controller, det virkede. Jeg mener, jeg spillede der Only Up, eller hvad det hedder. Nej, det gjorde du også, ja. Det gjorde du også, ja. Og vi spiller også gyserspil om natten og så videre. Det var fandme også content. Fuck, det var sjovt. Altså, jeg respekterer det fuldstændig. Jeg skal aldrig i mit liv lave en 24 timer stream igen. Har du lavet en? Jeg har lavet 2, er jeg ret sikker på. Okay. Det sagde jeg også til mig selv for 2 år siden. Og så... så vidste jeg, Laura hun skulle på ferie, så jeg var alene hjemme, og så tænkte jeg sådan, okay, vi laver for sjov donationsskole. Vi laver donationsskole. Så sådan 7.500, så skal jeg nok lave 24 timer stream. Ja, alle har en pris. Ja, så fik jeg jo 7.500, ikke? Altså sådan, så nu bliver jeg nødt til at lave 24 timer. Game is game. Ja, så jeg glæder mig, jeg prøver lige at planlægge sådan, men egentlig så skal jeg ikke planlægge så meget. Det er faktisk mest alt natten efter fodbold, fordi sådan, så skrev jeg lidt ind i gruppen i går, om der var nogen, der kunne være klar på at spille, så et lidt for sjovt spil. Men ellers så i løbet af hele lørdagen, så er der bare Premier League, jeg skal lave watch-along på. Ja, præcis. Hvis du bare spiller FM i løbet af natten, så lægger du ikke mærke til tiden, den er gået. Nej, men jeg er lidt i tvivl om det der med FM, fordi sådan, jeg føler også, det var nederen for dem der med, hvis jeg bare sad klokken 5 om morgenen og spillede Sunderland. Altså, jamen, så laver du et nyt save. Ja, det kunne man selvfølgelig også gøre. Ja, det havde jeg klart gjort, hvis det var mig. Ja, det kunne godt være, man skulle lave så er man lidt frisk i det og sådan noget der. Ja, og så kan jeg få tiden til at gå med dem. Ja. Du kan spille FC25? Ja, okay, så falder han der først. Ja, så falder jeg efter med første sæson. Jamen, jeg er lidt jeg ved heller ikke lige, hvad taktikken bliver. Jeg har fået lov af min chat, at jeg må tage en powernap. Det bliver så på stream, hvis det er, men så bliver det sådan en time eller andet fra sådan 4 til 7 om morgenen. Okay. Så, men ellers så håber jeg, når Mørns kommer forbi, sådan en tid, der går ret hurtigt på et eller andet tidspunkt. I skal også være velkommen jo, hvis ja, tak. Join it Rain. Jeg kommer, når du er med. Ja? Ja, så kommer jeg og joiner. Aften. Okay. Hos mig? Bare til, jeg kommer og spiser, så går jeg igen. Okay. Kæmpe god idé. Vi tager på MASH. I elstream på MASH. Jeg elstream på MASH. Træk det fra. Shit. Wow. Det er altså win-win all over the place. Let's go. Du har cooket det der, man. Ja. Så nej, det skal nok blive meget spændende. Det bliver grineren. Ja. Jeg synes altid, at 24 timer stream er så hyggeligt, fordi jeg har jo selv en, der har en fucked øjnerøbbe, og nogle gange er det bare sjovt at gå ind sådan klokken 3 om natten. Og sådan, og så bare se, hvad de laver. Hvad laver han egentlig? Ja. Og så også bare vide, at du sidder og sveder, og jeg er bare sådan, jeg kan bare gå i seng nu, hvis jeg har lyst. Ja. Det er mega fedt. Fuck hyggeligt. Ja, jeg kommer ind og skriver godnat og alt muligt. Jeg kan i hvert fald huske, jeg var rigtig tryharder sådan tilbage i tiden på Twitch i 2014, der lavede Castro en 52 timers charity stream. Det kan jeg faktisk godt huske. Det kan jeg godt. Og jeg har tryhardet for hårdt, sådan jeg joiner ham. Bare hjemmefra. Jeg tror ikke, altså, jeg sov lidt, men det var sådan over 52 timer, var jeg virkelig lagt den, jeg skulle være der så meget som muligt. Ja. Men jeg var stadig sådan, jeg kan altså bare lige sove hurtigt. Og så han kørte bare 52 timer. Ja. Sov han ikke? Nej. Og den sidste time, jeg glemmer det aldrig, den sidste time af streamen, så kommer Tuborg ind fra EA, der arbejdede dengang, og gav ham hans eget kort i FIFA. Det er det klip. Det var afslutningen på en 52 timers stream. Ja. Og så græd han. Ja, så græd han. Men var det, det var sådan en charity stream, right? Ja. 52 timer. Ja, det er helt sindssygt. Det er jo også på grænsen til... Men han var jo også cooked. Altså, det faktisk er rigtig farligt, føler jeg. Ja. Jeg ved ikke engang, hvad jeg sådan maksimalt holdt mig på. Måske sådan 28 timer. Ja, det tror jeg også er mit maksimale. Sådan jeg tror ikke, jeg kommer over de 30 i hvert fald. Ja. Men jeg er faktisk normalt sådan, jeg er virkelig dårlig til det. Det er derfor, jeg er sådan skræmt af det. Ja. Jeg sådan skulle holde så vågen i så lang tid. Jeg er virkelig, virkelig dårlig til det. Også bare fordi, jeg kommer ikke til at kunne snakke, så får jeg ondt i hovedet. Og det er det, man kommer til at sidde og koge og alt muligt. Ja. Og de der morgentimer, det bliver de værste. Når du rammer den der 5-6 stykker. Også fordi det er sommer, så der er jo lyst hele tiden. Ja, præcis. Ja, jamen det, især men jeg ved så ikke, om natten bliver relativt nem for mig, fordi jeg jo teknisk set lige stod op. Jeg tror faktisk, det bliver okay chill. Ja, det er mere hen over dagen, hvis jeg bare skal ligge i sofaen og se Premier League fodbold. Så du skal ikke håbe på en 0-0 kamp i hvert fald. Så bliver det kritisk. Ja, det gør det. Nå, vi må se på det, så kan jeg jo... Hvilken kamp starter den dag der? Er det ikke Villa Newcastle? 13:30? Ja, det er 13:30. Den er meget god. Den er relativt god. Og så er Chelsea søndag. Ja. Okay, så er det sådan, så er det sådan noget, er det Tottenham Burnley? Det er sådan på papir lidt halvvæg kampe, men fordi det er første runde, så men klokken 4 kampen er sådan lidt Brighton, Fulham, Sunderland, West Ham, Tottenham, Burnley. Ja. Og så er du Wolverhampton City om aftenen. Ja. Boom. Damn. Boom. I taber, Mørns. Shut the fuck up. Okay. Bro. Det bliver skide godt. Nå, jamen, jeg har ikke mere på programmet. Nej.
Jeg ved ikke, om I andre har noget, I har på hjertet, I gerne vil med, jeg kan sige det nu. Jeg har ikke noget. Jeg sidder bare ved. Det er fordi, jeg skulle sende. Så det første sådan 10 minutter af podcasten, der har jeg bare siddet og kigget på telefonen, fordi jeg skal sende videoen til det der fucking Revolut i dag. Jeg har ikke hørt fra dem, men nu vil jeg gerne godt vide, hvad de siger. Ja. Men ja, det var fordi, jeg var lige 25 minutter over deadline. Men det er Nillers skyld og ikke min. Så vi fyrer. Ja, men jeg har i hvert fald nu fået den endelig, så jeg tænker lige smide den op her, når vi er done, så kan jeg lige se den. Okay. Jeg kan afsløre, hvis der ikke er klippet for meget fra, så er det 22,5 minutter. Jeg troede slet ikke, det ville blive så langt. Men, det er fint. Det er 3 challenges. Det glæder mig til at se. Okay. Spændende. Ja. Meget spændende faktisk, at den blev så lang. Ja. Jeg er også lidt nervøs nu. Hvor meget har man lige taget med? Ja. Nå, jamen, tak til folk for at lytte med. Det var fuld squad, og så må vi jo se om det store spørgsmål, om Sønder faktisk dukker op i næste uge. Altså, han begyndte jo lige pludselig fucking praise os, da jeg skrev med ham, fordi han var bare sådan, det værste, jeg har bare fucking glædet mig, og blev røvhyggelig og alt muligt. Ja, bro, så må du lige dukke op, ikke? Men god bedring til Sønder, og... hvad siger du? Ja, altså så skal han vise det, ikke sige det. Facts, Kraus. Ja. Facts. Smid like, selvfølgelig, for flere. Smid gerne en kommentar, der vil se pris på. 5 stjerner inde på Spotify. Tak. Skriv lige tillykke til Kraus i kommentarfeltet. Ja, skriv tillykke til Kraus i kommentarfeltet. Altså, lad os lige høre omkring jeres opvækst med Kraus og alt det der. Ja, okay. Ja, som fan. Og det vil jeg gerne høre. Præcis. Personligt, virkelig heartfelt besked. Præcis. Er det mindste, jeg forventer. Betyder alt for mig, bla bla bla. Alt det der. Ja, præcis alt. 5 stjerner på Spotify. Yes. Big up til vores medlemmer. Og så ses vi bare på mandag i næste uge til noget lækker fodbold. Peace.